Tilbage til ytringspligt. I dag mest efterspurgte gæst, vi nogensinde har haft, og mest populære gæst, vi nogensinde har haft. Rasmus Paludan, velkommen til, Rasmus. Mange tak. Du, siden vi så dig sidst, er du blevet svensk statsborger. Nej. Du er blevet halvt svensk. Anerkendt. Eller bekræftet. Bekræftet. Fordi svensker. Fordi svensk statsborgerskab, det er jo en naturret, som er givet til dig af Gud fra fødslen. Svensk statsborgerskab fik jeg, da mine forældre blev gift den 1. juli 1989 automatisk. Ja. Men det var de bare ikke klar over i Sverige. Men så kunne jeg skrive, hey, og jeg har også boet i Sverige, og sådan noget. Nå ja, for delen der også. Jamen det er, du har ret. Vi erklærer, at du var selv statsborger fra 1. juli 89. Perfekt. Men du er erkendt svensker. Du statsborger også. Altså jeg er jo statsborger for fødsel. Det er klart. Så er du blevet en gift mand, du er blevet ærkebiskop i egen kirke, og så sidder du op til rigsdagsvalget i Sverige. Der er sket meget. Der er sket rigtig meget. Jeg har også tabt mig 25 kilo. Og tillykke med det. Vi kommenterede faktisk på det, inden du kom ind, var lidt, kan vi kommentere på det, kan vi ikke kommentere på det? Nej. Og vi konstaterede, at det var jo i den rigtige retning. Det må man sige. Ja. Er det, vi skal starte, Rasmus? Hvorfor har du tabt dig 25 kilo? Jamen, altså, der er jo flere grunde. For det første, så er det jo så ufærdeligt usundt, at veje for meget. Og jeg havde faktisk lidt for højt levertal. Det har jeg ikke længere. Okay. Og så er der jo også noget med, at ja, som sagt, usund på flere måder, ikke? Så er det jo også bare rarere at veje mere normalt. Jeg er ikke helt færdig nu, men altså nu ligger jeg på 96, så det er meget godt. Men jeg vil jo gerne ned på 80 måske eller sådan noget, ikke? Så, men jeg tænker, at jeg kunne tage de første 25, kan jeg også tage det næste, ikke? Og så er der jo også noget politisk i det, fordi når jeg siger til folk, at de skal være standhaftige og beslutsomme og modige og alt muligt. Så skal du også selv sætte et godt eksempel for det. Det er det. Ja. Kan du komme tættere på mikrofonen? Ja. Var der nogen, der beklagede sig? Nej, jeg kan bare sige på niveauerne, at det er bedre for alting. Men så må jeg jo sidde sådan. Det var, jeg kunne godt lide at sidde afslappet tilbage og sådan, ikke? Ja. Jamen, fedt. Vi har 100 ting på programmet i dag. Og det er fordi, der simpelthen er sket så mange ting. Til sidst i vores andet afsnit, det vi havde derinde for næsten præcis 2 år siden, der rundede vi også af, og det sidste, du sagde, det var, jamen, hvis der sker noget spændende, så må I jo invitere mig ind igen. Og jeg tror, vi kun havde inviteret dig ind 4, 5, 6, 10 gange siden, derfor der er fandme sket mange ting. Har du mod på, at vi starter med den kirke der? For det er nok noget af det, jeg er mega interesseret i. Ja. Hvad har gjort, at du har stiftet en kirke i Danmark? Du er jo ærkebiskop i Sankt Jakob Maurdræberens kirke. Det er rigtigt. Og primat. Som, hvad er det? Primat, det er jo i virkeligheden den højeste gejstlige inden for et givet område. For eksempel så er paven, han er jo biskop af Rom, men han er også primat af Italien. Så jeg er jo så primat af Danmark. Jamen, det er da det, du er. Hvad fik dig til at starte en kirke? Og vi kommer selvfølgelig også ind over en masse andre emner, der er Sverige, som jeg tænker, at det er helt store, det vi runder af med. Eller runder af med, det vi kommer til at bruge mest tid på hovedemnet. Og så er der alle de ting, der er sket indimellem. Men lad os starte med kirken. Hvorfor har du stiftet en kirke, når du har så meget politisk at se til i forvejen? Altså, religion betyder selvfølgelig noget for en del mennesker, men det betyder måske i virkeligheden for lidt for mange mennesker. Og unge mennesker, du ved, jeg fokuserer meget på unge mennesker, fordi det er dem, der er ofrene for de tidligere generationers politik, så derfor er det dem, jeg bekymrer mig for mest, fordi det er også dem, der kommer til at skulle kæmpe. De har ofte svært med at finde benene i verden, individualisering, og hvis du ikke præsterer, så er din egen skyld, ikke, nærmest. Det kan være ret hårdt for alle, men måske særlig hårdt, hvis man ikke har så meget livserfaring og sådan noget, og hele tiden bliver bedømt på fantastiske billeder på Instagram og sådan noget. Så jeg kunne bare fik bare det indtryk, og det er jo ikke bare sådan, fik det indtryk, og så gjorde jeg det, men altså, det er jo et spørgsmål om, at religion kan jo noget i forhold til at hjælpe folk med at holde fokus og have et fundament. Og det er jo blandt andet det, som gør, at mange muslimer er meget, meget stærke, fordi de har sådan et helt grundlæggende fundament, sådan at der ikke er så meget tvivl i deres liv. Men det er jo ikke kun islam, der kan tilbyde det. Jeg synes jo, der er andre ting, der også kan tilbyde det. For eksempel kristendommen kan tilbyde det. Og alle mulige andet. Altså buddhisme, hinduisme og taoisme og shinto. Der er mange ting, der kan tilbyde det. Men for mig er det logisk med kristendommen, fordi det er det, der har skabt mig som dansker. Og det gælder jo sådan set alle, hvad jeg vil betegne som dansker. Om man ved det eller ej, er det det, der har skabt en blandt andet.
Og så er problemet bare i Danmark, at det, man har, som er folkekirken primært, det her efter min opfattelse udvikler sig som noget, der ikke rigtig giver den identitet. Fordi det giver, Gud er hvad som helst. Og for eksempel i Sverige, der er ærkebiskoppen med Uppsala, som er lederen af den svenske kirke, har blandt andet sagt, at selvfølgelig er islams Gud og kristendommens Gud den samme. Man kan bare sige, wow, altså en ting er, at det er dumt, men så er der jo ikke nogen identitet tilbage, hvis det er påstanden. Nu vil jeg så lige understrege rent teologisk for dem, der skulle interessere sig for det, at i kristendommen, der er Jesus Gud og Guds søn. Og i islam, der er Jesus ikke Gud og Guds søn. Der er Guden, det er ikke Gud, det er Guden, det er Allah. Selvfølgelig kan det ikke være det samme, når i islam, der er Jesus en profet. Men det er han ikke i kristendommen. Der er han Gud og Guds søn. Og derfor er det helt utroligt, at man kan som leder af Sveriges kirke sige noget så tåbeligt. Fordi det er jo ikke, altså, man skal huske på, alting er ikke meninger. Der er også noget, som er faktum. Og i teologien, der er der nogle ting, man kan tolke forskelligt, og nogle ting, man ikke kan tolke forskelligt. Og i forhold til, hvad Gud er defineret som i kristendommen, der er der ikke så meget, altså, det er ret klart. Det er Herren og sønnen, altså faderen, sønnen og Helligånden. Det er Gud. Men det er simpelthen en god støtte at have, og jeg tror, at jeg kan gøre den støtte mere meningsfyldt for mange, end hvad folkekirken kan. Hvordan? Jeg ved, at kristendommen er ikke alting. Kristendommen er noget specifikt, og det er blandt andet, at man er et godt menneske, at man hjælper andre, og at man forsvarer sig, og at man om nødvendigt i selvforsvar dræber, og at alle mennesker har ikke den samme værdi. En person, der voldtager folk, har ikke den samme værdi som en person, der redder folk mod at blive voldtaget. Altså, Jesus var et bedre menneske, end Mohammed var. Det er helt åbenlyst. Mohammed, han voldtog folk, han myrdede folk. Jesus, han valgte at dø på korset for andres synd. Så det er nogle ting, som jeg synes er selvindlysende, men sådan nogle meget grundlæggende værdier, som er så universelle, at i virkeligheden går ud over politik, og jo også er et andet, hvad kan man sige, behov, der bliver dækket, fordi politik kan ikke dække alle behov. De personlige, menneskelige behov, en ledetråd i livet, kan ikke dækkes af politik. Politik er i virkeligheden, i hvert fald dem, der er aktive inden for politik, ikke særlig rart. Det er i hvert fald min oplevelse, at folk, der er aktive inden for politik, mange af dem er ikke behagelige mennesker overhovedet. Og det er jo så en af demokratiets ufattelig mange ulemper. Men inden for kristendom, jamen der kan man få det bedste frem af mennesker. Og det synes jeg er utroligt dejligt og smukt. Og jeg vil også sige, at jeg er blevet så glad over, at de online gudstjenester, jeg har holdt, er virkelig blevet værdsat. Altså det er sådan, folk har efterlyst. Er der ikke gudstjeneste igen? Hvornår er der det? Og sådan. Altså de kan godt lide primært unge mennesker, men ikke kun unge mennesker, at lytte til Guds ord. Tror du, det er sværere at være et moralsk og godt menneske uden religion? Eller kan man godt på en eller anden måde komme frem til de samme effekter, som religion har, ved at have nogle andre åndelige idéer og sådan noget? Nu kommer det først an på, hvilken religion. Fordi hvis det er en meget dårlig religion, så er det meget svært med religion. Hvis vi siger, det er en god religion, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg kan godt nævne nogen, jeg synes er dårlige, og nogen, jeg synes er gode, men jeg tror faktisk, at det er nemmere. Jeg synes ikke, det er umuligt at være et godt menneske uden religion. Det synes jeg bestemt ikke. Men jeg tror helt klart, det er nemmere, fordi religion vil jo normalt have et værdisæt og ofte nogle leveregler eller nogle vejledninger, nogle anbefalinger osv. Og det er jo ikke normalt noget, der bare er opfundet ud af den blå luft. Altså både buddhismen og kristendommen og hinduismen og mange af de her gode religioner har jo årtusinder på bagen. Så det er jo ikke bare noget, man har fundet på. Det er jo ret efterprøvet, og man kan også sige, at meget kristendommens dyder, altså for eksempel de fire verdslige kardinaldyder, fornuft, mod, selvbeherskelse og retfærdighed, stammer jo i virkeligheden fra oldtidens Grækenland, så det er jo ikke... Det er sådan noget startstoicisme egentlig, det har sådan noget... Nogle ting til fælles med den tankemåde? Det har i hvert fald noget, jamen du kan jo høre, de fire dyder er jo i stort omfang stoicistiske.
Men det er jo også et spørgsmål om, at kristendommen er jo også bygget på det, der virkede tidligere, kan man sige. Ikke kun selvfølgelig. Men jeg tror da ikke, at man kan sige, at Jesus slet ikke ville kunne genkendes som et godt menneske af oldtidens græske filosofer. Jeg tror, at de ville kunne genkende mange ting, så der også er forskel. Det er jo det næste kærlige forklaring på, at vi har stiftet kirken. Men der er selvfølgelig også det, at når nu nogen opnår så meget med en religion og udfordrer danskerne, så har mange på den nationalkonservative, eller bare skal vi sige den patriotiske fløj i debatten i årevis faktisk påpeget, og det gælder også præster osv., at det er jo ikke kun et spørgsmål om, hvad man er imod. Man er for eksempel imod at sige, at kvinder og mænd ikke er lige meget værd, og homoseksuelle skal stene, så der er mange ting, man kan være imod. Men det er jo svært, hvis fjenden er for ting. Altså fjenden har så mange ting, fjenden er for og fuldstændig klar over, hvad det er, man skal sigte ind imod. Men danskerne står helt forladt. Hvad er vi egentlig for? Vi er kun imod noget. Vi er imod det der, for det lyder ikke rart, men vi ved ikke, hvad vi er for. Og det er jo blandt andet, fordi folkekirken har forsaget danskeren. Og bare sådan, du er for, hvad du selv har lyst til. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg har lyst til. Jamen, det er dit problem. Og der er det rart for mange mennesker at have lidt hjælp til at finde retning. Jeg tror også, jeg har hørt en eller anden sige på et tidspunkt, at hvis man vil gøre religion tandløs og ligegyldigt, så skal man aflevere den til staten, og så skal man lade den drive kirkerne. Det synes jeg også, man kan se evidens for, at for eksempel, nu er det jo ikke den situation, man har i USA for eksempel, men de har et langt, langt større sådan kirkeligt, åndeligt liv på den måde, nok netop fordi der har været en eller anden konkurrence, og de ligesom lægger liv og sjæl i det, i stedet for at sige, nu er jeg præst, nu har jeg en præstebolig og en uendelig pension lige til at skvatte om. Og det motiverer ikke folk så meget til at fylde noget indhold i det. Ved hvad, inden vi fortsætter, vi bytter lige rundt på mikrofonen, Rasmus, fordi at der er simpelthen for mange, der ikke kan høre med den her, så nu får du den her i stedet. Nå, og så bytter vi lige, Lars, eller hvad du lige fortæller, hvad der sker. Vi kan nok ikke høre mig. Ja, vi laver et lille skift på mikrofoner, fordi vi har altid problemer med for lave niveauer. Men var det sådan, at jeg var helt døv, eller var det? Ej, bare... Nej, man kan godt høre dig, men nogle gange, når folk skriver i chatten, at nogle gange, når du drejede hovedet, ja, så cuttede den en lille smule, ja, så jeg tænker, ikke... at du har... Og du er mere disciplineret med mikrofoner, så det... Jeg tænker, at det er også dig, der kommer til at tale mest, fordi det er dig, vi er interesseret i at høre fra. Det er jo en meget professionel indstilling, som mange kunne lære af. Men altså, ikke her i lokalet, for der ved alle det, men andre steder. Så det vil jeg rose dig for. Tak. Ja, okay, så det, jeg ikke vidste om dig, Rasmus, det er din interesse for teologi. Hvor kommer den fra? Og skal man have læst teologi for at være, hvor kunne kalde sig for ærkebiskop? Ja, det skal man jo ikke. Altså, man kan sige, det er jo kirken selv, der bestemmer, hvem de gejstlige er. Så skal man selvfølgelig godkendes og registreres. Ikke godkendes, registreres af, som trosamfund, anerkendt trosamfund. Og det er vi jo i gang med. Og det er en længere proces i Danmark. I visse andre lande, der er det ikke så svært, kan man sige. Men altså, det, optimalt set vil jeg jo gerne udvide til alle de nordiske lande, faktisk. Det ville være det smukkeste. Mm. Men nu kigger vi på Danmark og måske også Sverige, ikke? Jeg bor jo i Danmark, og det har jeg bestemt tænkt mig at blive ved med. Og jeg har også tænkt mig at stille op til Folketinget, hvis jeg får den mulighed, ikke? Men lige nu er det jo andre ting, der er mere i fokus. Men Sankt Jakob Magerdræberens kirke er jo i Danmark, og bestemt noget, der er i fokus der. Og jeg har jo slet ikke fortalt om Sankt Jakob Magerdræberen. Det burde jeg måske også gøre. Lad os høre, hvem det er. Ja. Sankt Jakob Matamoros er jo faktisk apostlen Jakob den ældre, som jo faktisk var den første af Jesu Kristi apostel, som det er det her med ejefaldene på latin, ikke? Det kan godt være sådan lidt. Jesus Kristi, det er ejefald. Mm. Ja. Apostle, som døde ved martyrdøden, og ifølge savnet, så genopstod han under Reconquista og hjalp spanierne med at fordrive maurerne fra den iberiske halvø. Og det var jo noget, der tog lang tid. Altså, det varede jo fra omkring år 800 eller sådan noget, eller 900 til 1400 eller sådan noget. Det var ikke bare sådan alligevel. Men maurerne, altså, som jo var iberiske og arabiske muslimer, havde jo overtaget den iberiske halvø, og så lykkedes det altså spanierne, de kristne, at drive dem ud i løbet af århundreder. Og der ifølge savnet, eller myten,
der genopstod Sankt Jakob og hjalp ved et berømt slag spanierne ved at slå maurerne. Og derfor så er han faktisk spaniernes skytshelgen og bliver kaldt Santiago Matamoros, og Matamoros det er død over maurerne, og Santiago det er Sankt Jakob. Så derfor er Santiago Matamoros Sankt Jakob maurdræberen, eller på engelsk St. James the Moorslayer. Og Matamoros er faktisk et meget, meget brugt navn i spansktalende lande, et efternavn. Så der er faktisk rigtig mange, der er 100.000'er, der hedder maurdræbere til efternavn. Så det kan man måske drage en parallel til dit arbejde med Stram Kurs i forhold til islam og det, du ser som helt klart, Danmark for danskere. Men vi skal ikke kun se sådan, at vi har valgt et idol, et skytshelgen, som dræbte maurer. Altså man kan ikke bare begrænse det til det, fordi jeg ser det mere som fortitudo, altså tapperhed og viljestyrke til at ikke bare med den anden kind til, men at kæmpe mod dem, der prøver at dræbe en. Og det var jo det, maurerne gjorde under Reconquista. De prøvede at dræbe de kristne. Det er jo sket mange gange andre steder også. Men man kan sige, det her med den anden kind til, det er jo ikke et begreb omkring, at man skal lade sig slå ihjel. Altså, det har jo fuldstændig misforstået. Korstogene var jo heller ikke at vende den anden kind til. Det var jo, at man forsøgte fra islams side at indtage Europa, og så sendte man korstog afsted for at slå de angrebsbølger tilbage. Så det er bare, så man ikke tror, at det her bare er, ja, vi vælger en skytshelgen, som godt kan lide at bekæmpe muslimer. Det er lidt større end det, heldigvis. Som kristendommen jo er. Kristendommen er jo større end mennesket, ligesom Jesus Kristus var. Men Caminoen, som jo er en meget, meget kendt pilgrimrute i Spanien, den slutter jo faktisk ved Santiago de Compostela og en katedral der, som jo er selvfølgelig efter Santiago Matamoros. Så meget kendt i Spanien, men jeg synes, det var et passende valg for forbilledet for vores kirke, selvom det er klart, at det største forbillede naturligvis er Gud og Jesus Kristus. Ja, så nu nævner du podcasts, at det er en måde, I formidler på, og du holder online gudstjenester, men hvad med den friskole, jeg skal huske, hvor det var Hoven Friskole, du købte. Er det også med henblik på, at det har med kirken at gøre? Jeg kan huske, det blev sat i sammenhæng med det i medierne, da I købte altså, op. Det er en mulighed. Vi har ejendommen, og den kan bruges til mange ting. Lige nu er jeg jo fokuseret på rigtig mange ting. Jeg har mange jern i ilden, ikke? Men jo, det er en mulighed. Jeg tror meget af det bliver nok, at det bliver sådan ligesom på Mayflower, de første pilgrim i USA, at man samles i hinandens hjem til gudstjenester. Det er sådan en smuk, gammel tradition. Når man er så forfulgt, at man ikke har kirke, man kan komme til, så kan man jo holde gudstjenester i hinandens hjem. Det er meget smukt. Og ellers er der jo sådan set også mulighed for, hvis man får lov at låne folkekirkens kirker som trosamfund. Faktisk. Okay. Mod betaling. Og apropos betaling, altså jeg kan huske, der var noget historie om, at der var en krokketklub, der lige pludselig skulle betales noget husleje ude på friskolen. 7.500 kroner havde de sagt, og de synes det var uretfærdigt, at der var nogle af borgerne, der ikke var så vilde med, at byen lige pludselig var associeret med Stram Kurs. Har der været backlash i forhold til købet, og har det været noget, du kunne mærke, eller er du så hærdet med den slags, at det er ligegyldigt for dig? Det der kunne jeg jo tale om i timevis, hvis jeg gad. Men man kan sige, at det der var en fuldstændig død by i forvejen. Så jeg har ikke gjort hverken fra eller til, hvad det angår. Der bor næsten ikke nogen mennesker, og der er ikke nogen, der ejer deres hus, fordi dem, der ejer husene, kan ikke sælge husene. De bor alle sammen til leje, fordi ingen kan sælge deres hus, den der by, vel? Og hvis man skal sige noget interessant om det, så er det, at Hans Kirks Fiskerne og daglejerne handler om, hvordan man i Vestjylland bliver totalt givet den kolde skulder, og det vi i dag ville kalde for grov mobning, fordi man kommer dertil, og så overholder man ikke janteloven, og så vil de overhovedet ikke tale med en, og vil gerne, altså det er jo faktisk en meget ond handling over for folk at gøre det. Det kan jo ligesom på Herlufsholm eller andre steder gøre folk utrolig kede af det, og gøre, at de ikke kan fungere ordentligt. Men i bund og grund kan man sige, at jeg havde jo intet gjort de her mennesker. Jeg havde jo intet gjort dem andet, end at jeg bød for Stram Kurs på en tvangsauktion og bød mere end dem. Det var jo det eneste, jeg havde gjort, hvilket jo ikke er en ond handling. Det er bare sådan, okay, er I for nære? Jamen, sådan er det jo. Og så er der bare den her ufattelige
jeg ved ikke, indebrændte aggression og had, som er fuldstændig ubegrundet. Og det har virkelig overrasket mig. Jeg har ikke tænkt så meget over det, for jeg har ikke været der så meget. Men hvor må det være nogen? Vi skifter lige igen. Hvad så? Min er mere følsom end den der. Nå, jamen, prøv at høre, folkens. Det er, vi har altid været en gaffatapes-løsnings-podcast. Og skal jeg holde den af, hvis du sidder den anden? Og nu viser vi virkelig vores evner her. Omstillingsparate, kan man sige. Og så skruer jeg en lille smule. Nå, beklager Rasmus. Det er fint. Det er jo meget hyggeligt, det her faktisk. Men altså, i bund og grund var der jo den lokale børnehave, den lejede sig ind i den skole der. Mm. Og min indstilling var bare, jamen det fortsætter jeg bare med. Samme vilkår, alting, det gør I bare. Det er så fint. Vi skal ikke bruge al den der plads, så det kan I bare gøre. Det ville de så ikke. Der var fire forældrepar ud af 19 forældrepar, som simpelthen ikke ville det. Det vil sige, at de stakkels børn bliver så nødt til at blive flyttet til en eller anden forladt spejderhytte med meget dårligere vilkår, fordi det ville de der forældre ikke. Og så stjæler de jo også meget af vores indbo på vejen. Og der, det der skete var en lørdag, der skrev jeg, mens jeg sad og nød en gammel vonsil, har en vonsil uden for Kolding, har en dejlig mexicansk restaurant, hvor man kan sidde, men man kan også tage det som takeaway. De har en dejlig mexicansk restaurant, der ligger i nærheden af en superbrusen, som jeg husker det. Og der sad jeg og nød en fin mexicansk middag med to for partiet, og så skrev jeg til ham, kassereren i bestyrelsen for børnehaven, har I egentlig en liste over, hvad det er af indbo, som I ejer? Fordi jeg kan jo se på vilkårene for tvangsauktionen, at bortset fra den printer og det der, så ejer vi jo alt indboet. Og hvad sker der så? Da jeg så kommer forbi dagen efter, eller nogen af for partiet kommer forbi dagen efter, der er de i fuld gang med at tømme hytten, simpelthen. Rene tyveknægte, det er, hvad de er i hoven. Og hvad sker der så, når jeg kommer hen og ringer til politiet? Så kommer indsatslederen, og jeg siger, men jeg bliver nødt til at stoppe det her tyveri, fordi det er jo ulovligt. Så siger indsatslederen, der er ikke nogen, der begår tyveri her. Og så siger jeg, jamen det kan du se på kontrakten. Der står jo her, at det er mig, os, der ejer indboet. Så siger han, jamen det er alt for kompliceret, det kan jeg ikke sætte mig ind i. Og okay, smarte, men du kunne godt finde ud af at sige, at der ikke var nogen, der begik tyveri. Det var muligt for dig, ikke? Så det er så bundkorrupt. Altså Midt- og Vestjyllands politi er en gennemfordærvet, korrupt politikreds, som simpelthen medvirker til, at sådan nogle lokale tosser i hoven, de stjæler andre folks ejendom. Og det mest fantastiske i det her hyggeleri, det er jo, at de tror jo selv, at de er så gode mennesker. Altså Rasmus Paludan er åbenbart en ond menneske i deres øjne. Ergo må de gerne stjæle fra ham. Det er fantastisk. Nu var det ikke for mig, men for partiet, ikke? Og hvad sker der så? Jamen, så Midt- og Vestjyllands politi, de holder simpelthen et krisemøde med de her mennesker. Og borgmesteren i Ringkøbing, Skjern Kommune, kommer også ud og holder et krisemøde med dem. Og borgerne i Hoven får udleveret et direkte nummer, de kan ringe til politiet, hvis de bliver udsat for noget. Jeg har en ejendom, også i Midt- og Vestjyllands politikreds. Tror I nogensinde, jeg har fået udleveret et direkte nummer, jeg kan ringe til? Nej. Så det er, altså Midt- og Vestjyllands politi er til at brække sig over. Det er ikke den eneste politikreds, man kan sige det om. Men altså, det er simpelthen så... De er så smålige, de her mennesker. Og det, der var sjovt, det var, at det, de så besluttede sig for, som deres store hævn, det var, nu vil de ikke tale med os. Ej, kære mennesker, men da vi sjældent er der, så virker den der mobbetaktik jo ikke så godt, fordi vi er der jo ligesom næsten ikke. Så derfor så, hvad har I tænkt jer? Altså, Okay, men så, jeg ved, vi har mange ting, vi skal nå ind på. Ja, hvis vi skal... Borgerne i hoven, hold da op. hvis vi sådan skal prøve at se på, hvad det er... Du håber, at det var ikke, hvilket eftermæl den kirke skal være for dig. Altså, er det noget, du har tænkt på, hvad du håber, at det kunne indstille af værdi, og hvad der vil være vigtigt for dig? Jamen, altså, hvis det er sådan, at det kan samle mange danske i at få genoplivet deres værdigrundsæt omkring, hvad det er, vi går ind for i Danmark som mennesker, så ville det være meget rart, ikke? Og blandt andet går vi jo ind for, at vi ikke går og slår hinanden. At vi ikke udøver vold mod hinanden. Altså... og det, så kan man sige, jamen sådan har alle mennesker i verden det jo, ej, det har de faktisk ikke. Det er faktisk ikke sådan, det er i verden. Og det bringer mig jo til, at danskere og svenskere og andre jo desværre stadig går og tror, at de fleste mennesker i verden enten er som os, eller gerne vil være som os. Der må jeg bare sige, det har jeg nok sagt før, men altså næsten ingen mennesker i verden er som os, og næsten ingen mennesker i verden har lyst til at være som os. Men det ændrer jo ikke på, at det er meget rart, at få styrket, hvad det er, man gerne vil, hvad det er, man værdsætter. Og det vil jo så også gøre det nemmere at stå imod, at man bliver sådan noget andet. Fordi hvis man ved, hvad man er, og er glad for det, så
så vil man ikke lige pludselig blive noget andet. Altså man kan sige, til en vis grad gør vi det jo, fordi man kan sige, hvis du og jeg, vi flytter ned til Saudi-Arabien, så uanset om vi hader hinanden, bliver vi de bedste venner i løbet af få dage. Det er helt garanteret, ikke? Fordi vi vil ikke være, som de er i Saudi-Arabien. Det kan jeg garantere, at uanset om du stemmer på Enhedslisten, eller du stemmer på Dansk Folkeparti eller Stram Kurs, så vil du ikke være, som de er i Saudi-Arabien. Og så kan man sige, hvorfor skulle de ville være, som vi var her, ikke? Men risikoen for at ville være, som folk er i Saudi-Arabien, er større, hvis man ikke har nogen værdier. Hvis man ikke ved, hvad der definerer en som menneske, så er det meget nemmere at omfavne noget, som i virkeligheden er meget fremmed for vores folk. Ved du hvad, så lad os lade kirken ligge ved det, og så har vi fået en hel masse superchat, så jeg tænker, at lad os lige tage et par af dem med det samme her. Vi har blandt andet fra, lad os prøve at se her, vi har fra Jakob Busch, der sender 50 kroner, tak for det. Satan Hippie, der sender 100 kroner, og tak for det. Sat Dane, der sender 50'er. Young Hai, der sender 45, bum, bum, bum. Skal vi se, om der er nogle gode spørgsmål imellem her. Der er Jakob Busk her, der sender 50 kroner og skriver, hej Rasmus, længe siden, håber du har det godt, og flot vægt tab. Jamen, tak Jakob. Så skriver Thomas Andersen, der sender 100 kroner, skriver, godt at se Rasmus tilbage, fuld vi gør. Tak. Willi sender 200 kroner og spørger, og lad os prøve at tage den her, hvad mener Rasmus om covid-vaccinerne og alle de bivirkninger, man oplever nu, sportsfolk, der falder om på banen med hjerteproblemer og 10% overdødelighed i 2022. Hver måned. Det ved jeg ikke, om det hvor meget det, der ligesom passer, men hvad tænker du i forhold til vaccineprogrammet, der blev rullet ud? Vi kan jo måske endda gøre det mere generelt. Og sådan, ja. Hvad mener du om de ting, der er sket, siden du var i podcasten sidst, i forhold til Socialdemokratiet, covid, altså hele den ting, der blev rullet ud fra starten af 2020? Altså, jeg har jo været til flere af de her pressemøder og stillet kritiske spørgsmål, ikke? Som en af de eneste faktisk nogle gange, der sagde, at hey, hvad med grundloven? Ja, for eksempel. Eller jeg sagde det her med, at børn mellem 6 og 11 år skal vaccineres. Kan det virkelig begrundes, når nu man ved fra USA, at de næsten ikke har nogen som helst risiko for at dø osv.? Jamen, min opfattelse er, altså jeg for det første vil jeg sige, det er vigtigt at understrege, fordi det virker som om, man enten er pro-vaxxer eller anti-vaxxer, og der er ikke noget midt imellem og sådan noget, og jeg har ikke den her utrolige fordømmelse, som især antivaxere har, men der tror jeg sådan set også mange, der er tilhængere af vacciner, dybt fordømmer dem, der ikke vil lade sig vaccinere. Sådan har jeg det ikke, fordi jeg synes, det er en individuel beslutning, som jeg ikke skal medføre fordømmelse. Det, jeg vil fordømme, det er, hvis man begynder at ville svinge andre til enten at gøre det, eller at gøre det. Det synes jeg er ret fordømmeligt. Men jeg vil sige, at jeg synes, at det har været forkert. Altså den måde, man har mere eller mindre tvunget en hel masse mennesker til at lade sig vaccinere med genterapi, som var mod en sygdom, som for næsten alle ikke er særlig farlig. Den synes jeg er meget forkert. Jeg har fuld forståelse for, at folk, der er særlig udsatte, folk, der måske er gamle eller har immunforsvarsproblemer, at det kunne være en god beslutning for dem. Men det er mere der, hvor det bliver sådan meget tvangagtigt, ikke? Det synes jeg er forkert i et demokratisk samfund, at man begynder med statens magt næsten at tvinge folk til at blive vaccineret. Og det har jo også vist, synes jeg, at hold da op, der er nogle fascistoide personer rundt omkring i landet, i forhold til, at mange skoler, institutioner og arbejdsgivere nærmest har gennemført reel vaccinetvang langt ud over, hvad de havde ret til, ikke? Så det her med at sige, at jamen, der har Mette Frederiksen viser sig den store fascistoide fyre, jeg vil næsten sige, at der ikke mange ude i de lokale sportsklubber og skoler og børnehaver og sådan noget, som har vist sig så meget mere af det i virkeligheden, ikke? Godt, de ikke har magten, kan jeg sige. Men også fordi, der ikke er så mange, der holder øje med dem jo. Altså, der er jo trods alt en hel masse, der hiver Mette Frederiksen i fingrene, hvis hun begynder på alt for meget. Mm. Men derude, wow, ikke? En 13-årig knægt, som får at vide af sin træner, hvis du ikke bliver vaccineret, så kan du ikke spille for vores hold længere. Ja, der er sådan lidt Milgram-eksperiment over det, eller Prison-eksperiment, ja. Stanford Prison-eksperiment over at give nogle folk magt. Har du været skuffet over den måde? Altså man kan sige, en ting er at vide, at Mette Frederiksen, hun er en temmelig autoritær type, men er du også ret skuffet over, hvordan danskerne egentlig har været ret ligeglade med deres grundlovssikrede rettigheder og deres, deres privatliv, deres ret til at kun indtage de produkter, de gerne vil, altså de medicinske produkter? Altså har det skuffet dig, eller har du bare tænkt, nå ja, men sådan er her fra Danmark? Nej, men jeg har nok, altså nu havde jeg jo ikke så høje så det blev nok omtrent, som jeg havde forventet, altså at de bare finder sig hvad som helst. Altså. Det kan være, hvis vi havde indført den kinesiske testmetode, så kunne man jo protestere lidt alligevel, så det skulle man måske have gjort. Men altså,
det er problemet, fordi hvis de finder sig i det, og det gør de jo, tænk på alt det andet, de også finder sig i, ikke? Så bliver det jo sådan noget, som er mere mit fokus, sådan noget med bønnekald og mineraler og sådan noget, det kommer de også til at finde sig i. Så. Ja, jeg tror faktisk ikke, at danskerne er nået dertil. De er ikke blevet mættet med autoritære tiltag endnu. Jeg tror simpelthen, at man kan komme meget, meget længere ud i forhold til noget, hvor folk tager fra i virkeligheden. Og det er jo også noget, der har sådan... Det er nok i virkeligheden det, der har frustreret mig mest under sådan noget her, eller under alle mulige ting, det er, at hey, tag dog lige og have respekt for dig selv, og så din egen frihed og den slags ting. Men det virker som om, at det folk vil have, det er tryghed, det er ja, frihed. Ja, ja, og men altså... Det, nu ved jeg det jo selv, at det var jo rent faktisk muligt at fungere i samfundet uden at blive vaccineret, men det er klart, det er jo også nemmere, hvis man er i min position, hvor jeg ikke har en arbejdsgiver og ikke skal noget og så videre. Ikke? Det to. Men det værste er næsten, altså en ting er, at folk selv bare siger hejl og gør det nærmest, ikke? Men altså, at de også bare nærmest påtvinger deres børn det, der synes jeg alligevel, det er langt ud, fordi børnene havde meget mindre risiko og er jo også selvstændige individer, ikke? Så wow, ja, lad os endelig sprøjte et eller andet uprøvet ind i børnene, det er sikkert fint. Ja, jeg bifalder ikke, men jeg forstår godt, at de er bare meget, meget autoritetstro, de her mennesker. Og det er jo også sjovt, at der er jo ikke særlig mange, der kan indgå, altså vil jeg sige, nu hjælper det heller ikke, at de her antivaxxers har været så rabiate, så ikke været sådan noget med at prøve at forklare ting på en rolig måde, vel? Det har meget været sådan meget, du ved, du er et får, du accepterer ikke, det er, du ved, the Jews, eller altså, the government, ikke? Altså det har jo ikke været en særlig pædagogisk indrettet ting. Men det synes jeg jo, det jeg gjorde var, at jeg stillede nogle helt saglige og kritiske spørgsmål, men der må man så også sige, mange af dem har jo så også reageret meget hadefuldt, fordi nu kommer ham der jo, og så prøver han jo ligesom at prikke lidt på den virkelighed, vi har accepteret, ikke? Og hvad nu, hvis boblen brister, ikke? Det er ham, der er en idiot, så hvis boblen brister, fordi nu er virkeligheden sådan en fin tæppeboble, ikke? Den skal man ikke nok ved. Så det er jo lidt det samme, som det, jeg har oplevet omkring den store udskiftning, og hvad jeg har sagt omkring islams overtagelse, ikke? At det er jo løgn, det passer ikke, og det skal vi overhovedet ikke høre på. Vi skal slet ikke høre på det, du skal slet ikke have lov til at sige, hvad det er, du vil forklare os, fordi så kan det være, at det viser, at det er rigtigt, og så krakulerer vores virkelighed. Det er nærmest det. Sådan har jeg også oplevet det med covid, ikke? At hvis man giver nogen mulighed for at rent faktisk fremlægge fakta, og det så viser sig at være overbevisende. Ikke? Altså, ja, der var jo noget, som direkte blev... Altså, hvis nu dækker folk det jo ikke, fordi problemet er lidt overstået, men jeg påpegede jo nogle ting ved pressemøder, hvor at de bare løg. Altså, de stod direkte og løg, de her myndighedspersoner, ham der, den joviale, falske løgner, hvad det han hedder, fra Sundhedsstyrelsen. Mølbak, nu har jeg lykkeligt glemt alle deres navne, der, faktisk. Ham der, som løg, simpelthen. Altså, jeg påpegede en undersøgelse fra USA, som sagde det her med, at man kunne ikke tage en tredjedel af en voksen vaccine og putte den i børn. Det var ikke forsvarligt at gøre det overhovedet. Og det sagde de europæiske myndigheder også, altså de europæiske lægemiddelagentur havde sagt det samme. Og så står han bare der og siger, at det kan man godt, og det er fuldstændig det samme og sådan noget. Nej, det er det ikke, fordi mængden af væske er ikke den samme, så derfor gør det en forskel. Og der, altså, det er jo nærmest som om, at han bare prøvede at bruge sin autoritet til at de var gået fuldstændig imod det, som både siger, og det europæiske lægemiddelagentur havde sagt omkring, at stikke børn med en tredjedel voksen dosis, som var fuldstændig i strid med, hvad alle på markedet sagde. Jeg kan ikke huske, hvad han hed, men han var jo blevet landskendt som den her fantastiske... Brostrøm. Altså, wow. Altså, vi havde et eksempel på et dårligt, løgnagtigt menneske, så vil ham, men han blev jo forgudet. Alle aviser lavede jo 15 artikler, hvor man portrætterede hans privatliv, og hvilket fantastisk menneske han var, ikke? Altså, det kan virkelig rykke folk. Folk tror på det der, modsat med mig, hvor man har lavet 15 artikler i alle aviser om, hvilket forfærdelige menneske jeg måtte være, ikke? Altså. Wow. Tror du, der har været en vis kynisme hos myndighederne, hvor de bevidst har udnyttet situationen til at få mere magt? Altså, nu er der jo for eksempel 30-40.000 flere i den offentlige sektor under corona, og det er noget, man har bibeholdt. Tror du, det er igen, er det et spørgsmål om kynisk tænkning, eller er det et spørgsmål om inkompetence og nogle andre ting? Ej, jeg tror mere, det er kynisk tænkning, faktisk. Altså, fordi selvfølgelig er de meget inkompetente, mange af myndighederne, men her har man jo helt klart set chancen for bare at booste sine egne politiske mål. Og så gør de jo det. Altså, de har jo ikke...
ikke nogen, der tror, at Barbara Bertelsen og Mette Frederiksen har samvittighed, eller nogen kvaler overhovedet, vel? Altså, er der det? Ja, det ved jeg ikke. Det... Jeg gør ikke, men jeg er måske også heller ikke urepræsentativ at spørge. Så tænker jeg, at vi lige tager de to andre, der var lige et par superchats mere her, så vi lige har dem ryddet op. Flemming Flamingo skriver, tak for dine kritiske spørgsmål på coronapressemøderne. Hvad var din oplevelse af de pressemøder, og hvorfor var mainstream så vattet PS? Hvad med FE-sagen, dit syn på med din juridiske baggrund, PPS? Tillykke med dit vægttab. Tak. Og så tager vi også lige hurtigt her, S. Listo, der sender 100 kroner, skriver sejr, tillykke med vægttabet. Skal vi prøve at dykke lidt ned i FE-sagen? Er noget, du... Jeg synes, der er noget andet, du spurgte om først. Det er din oplevelse af pressemøderne. Hvorfor var mainstream så vattet? Det er jo fordi danske journalister, ligesom alle journalister i verden, er ret dumme mennesker, der ikke ved særlig meget. Altså det, nu har jeg jo oplevet mange journalister. De ved ikke særlig meget om verden, og så har de jo en fuldstændig ensretning i deres syn på verden. Ikke? Altså det er jo ikke, man kan ikke bare sige sådan, I stemmer alle sammen radikale venstre, selvom det er jo det, de gør, mange af dem. Men man kan sige, de ved ikke særlig meget. Altså jeg har jo en af de personlighedstræk, som jeg måske mest takker Herren og Jesus Kristus for. Det er... at jeg er meget nysgerrig, og jeg interesserer mig for alt i verden. Og derfor så har jeg jo tilegnet mig enorm mængde viden, fordi man synes, alt er spændende. Det eneste, jeg ikke synes er spændende, det er de ting, der gør mig dummere, men der er ikke så mange. Paradise Hotel gør mig dummere, men det meste gør mig jo klogere. Så ved man meget, og så er det også bedre at se, når folk ikke ved noget som helst. Og de fleste danske journalister ved ikke noget, og så har de jo heller ikke nogen kritisk tænkning sådan rigtigt. Altså det er jo, de vil jo heller ikke, man skal jo være en særlig type, for at gå imod strømmen og følge sin egen retning. Og det er jo ikke den måde, man kommer frem på i danske mediebilleder, så det er nok mere det, der er grunden i virkeligheden. Altså fuldstændig idiotiske mennesker. Men altså, og det er ikke bare sådan, at Rasmus Paludan hader danske journalister, fordi de skriver dårligt om ham. Det er jo ikke det, det handler om, fordi de fleste danske journalister har slet ikke skrevet om mig. så det handler bare om, at det bare ikke er særlig begavede mennesker, ganske enkelt. Og når jeg siger begavet, jo, altså det er jo ikke kun et spørgsmål om at være kvik. Det er også et spørgsmål om, om man har en personlighed, som er indrettet på at tilegne sig viden og være kritisk over for verden, eller at bare med strøm. Efter plapring, altså ja, en godt stå aldrig, stå aldrig til søster, de andre stå, som det hedder i admiralens vis. Ikke? Du får stribevis af kort og bånd og stjerner på. Så det er nok, hvad vi siger om pressemøderne. Og omkring FE-sagen... Tror du, den har været meget mere politisk motiveret og af hensyn, der ikke har været Danmarks hensyn, end de gerne vil fortælle os? Ja. Og så... vil jeg så sige, at jeg tror også, det kan være, altså, socialdemokraterne er jo ikke altid de mest kompetente mennesker, så jeg tror da ikke, at Trine Bramsen, det er ikke noget, jeg tror. Trine Bramsen, hun er jo ikke et begavet menneske, det tror jeg, alle kan være enige om. Det er Socialdemokratiets Amalie, ikke? Og hun skrev faktisk en gang til mig, fordi jeg skrev en kort kommentar, det her måske 7 år siden, og sådan noget, før jeg var kendt. Jeg tror, jeg var lige bygget advokat, og sådan noget, men jeg var ikke kendt. Vi kendte hinanden, men offentligheden gjorde ikke så meget. Der skrev jeg en eller anden kritisk kommentar til hende om, at okay, du er ikke så begavet, så det kræver mig ikke så meget at være folketingsmedlem. Et eller andet, ikke voldsomt hårdt, men jeg skrev en kommentar. Så skriver Sinken til mig, jo, det gør det. Man skal sætte sig ind i nogle meget svære papirer og være med til at bestemme omkring det. Du skulle komme ind og prøve at være min praktikant nu og se, hvor kompliceret det er. Og skrev jeg til hende, det vil jeg faktisk gerne. Hørte aldrig fra hende. Ej, men det er bare sådan, altså, der er jo en idiotisk tanke omkring, at mange danskere har, at man skal ikke tro, man er bedre end andre. Altså, hvis man er bedre end andre, skal man bestemt tro, man er bedre end andre. Og hvis det er sådan, at nogen, der skal bestemme over andre, det kan man diskutere, hvor meget at det er godt. Jeg synes ikke, at det er så godt, at der er så mange, der bestemmer over andre, men nogle gange kan det være nødvendigt. Det er der, vi er lidt uenige, men altså okay. Men det er på marginalerne i forhold til, hvordan danskerne normalt tænker. Men jeg er enig. Det viser noget om, hvor fucked up de tænker, fordi at selvom vi kan være langt fra hinanden, så er vi helt klart i den samme lejr i forhold til resten. Men hvis det er sådan, at nogen der bestemmer, så skal det da ikke være herre for Danmark. Så skal det ikke være nogen, der er som folket. Så skal det være de bedste, der overhovedet er. De dygtigste, de mest begavede, de mest stærke med deres vilje og sådan. På alle måder de bedste. Det skal være dem, der bestemmer. Og så prøv at se på Folketinget og regeringen. Wow.
Altså, meget lavt kompetence. Det er jo helt vildt, altså. Nu, Sinke og Trine Bramsen og navn og sådan noget, der har været et par retssager, eller der har været folk, der har anmeldt dig. Eksempelvis var der Mimi Jacobsen med nazisvin. Der har været nogen sådan... Ja, det er sjovt. Hvad skete der egentlig med det? Tænk, hvis der havde været valgt dagen efter det program, så havde jeg fået 5% eller sådan noget. Ja. Altså, fordi lige der, altså, afskyen for Mimi Jacobsen var så stor, at der ville være flere procent af folk, der stemte på mig kun på grund af det. Det var alle, der ikke var valgt dagen efter. Men hun havde jo skrevet på Facebook den 4. maj, at hun satte lys i vinduet, fordi nu var det en åbenlys nazist, der stillede op. Mm. Det var selvfølgelig myntet på mig. Og derfor så krævede vi selvfølgelig, min advokat og jeg, at hun skulle straffes for at kalde mig åbenlys nazist. Og hun indrømmede så i retten, at jo, det var da myntet på mig, selvom hun ikke direkte havde skrevet det. Og der blev rettens dom så, at jeg skulle betale en 10 dagbøder af 1000 kroner for at kalde hende nazisvin, og hun skulle betale 10 dagbøder af 1000 kroner for at kalde mig åbenlyst nazist. Hvordan prøvede hun at kvalificere, at du var nazist? Det skulle hun vel i retten, når ja, det, hun skulle forsvare sit... Hun prøvede jo at føre sandhedsbevis, men det gik jo ikke særlig godt. Altså, hun prøvede jo mest at kvalificere det ved sådan noget med, at Martin Krasnik havde kaldt mig det. Og der kan man sige, det er jo ikke en kvalifikation, for det der andre siger det samme, beviser det jo ikke. Men det var jo noget med, at hun mente, at jeg ville... altså, hun havde jo ikke sat sig særlig meget ind i min politik, og derfor kunne jeg jo tilbagevise alt det der. Fordi man kan sige, jeg ønsker ikke etnisk udrensning af nogen. Jeg ønsker ikke, at nogen skal henrettes eller gasses eller noget som helst. Jeg ønsker sådan set bare, at man har en monokultur i Danmark, og man har etnisk homogenitet i stort omfang. Men det betyder så sandelig ikke, at nogen skal udrenses, vel? Det betyder jo, at jeg gerne vil have noget tilbagevandring, for eksempel. Og hvordan skal det egentlig foregå? Altså, jeg har jo hørt dig sige det før, og jeg siger ikke, at jeg er uenig, men hvordan skal det konkret foregå? Er det sådan noget med at give folk en pose penge og sige, hey, hvis du får de her par hundrede tusind, så ser vi dig aldrig igen? Eller hvordan skal man effektuere remigration som generation? Altså, jeg er ikke så meget tilhænger af at give folk penge, men jeg vil ikke udelukke det, fordi det vil være en benefit på lang sigt, selvom man betaler folk ganske meget for at skride. Men man kan sige, at jeg principielt moralske årsager ikke så meget tilhænger af det, hvis jeg afviste det heller, fordi jeg er sådan meget pragmatisk, fordi jeg angår anything, whatever works, ikke? Men man kan sige, man kan starte med dem, der ikke har dansk statsborgerskab. Det er jo den nemme del, ikke? Og der kan man sådan set bare sige, ja, altså der er sådan noget med konventioner, dem går vi ikke så meget op i. Mere sådan noget med at redde vores eget land, det er sådan en vigtig prioritet. Og derfor så har du ikke dansk statsborgerskab, og du for eksempel er straffet ud, ikke? Har du ikke dansk statsborgerskab, og du modtager kontanthjælp ud, ikke? Sådan nogle ting. Det, allerede det, der vil man virkelig kunne gøre meget. Altså Danmark bliver et meget bedre land, bare med de to regler. Mm. Og så er selvfølgelig dem, der, hvad kan man sige, bare det vil gøre meget. Fordi dem, der modtager offentlige ydelser, og dem, der er kriminelle, som ikke er dansk statsborgerskab, bare få sendt dem hjem er en stor fordel. Og så er selvfølgelig dem, der har dansk statsborgerskab, men som er kriminelle eller modtager ydelser, og som samtidig har et andet statsborgerskab. Ikke? For eksempel et ikke-EU-statsborgerskab. Og her siger jeg det mere, fordi at det gør det nemmere. Altså hvis vi begynder med EU, så bliver det sådan praktisk ret kompliceret. Men vi kan jo starte med dem, som har tredje lande. Så det vil sige, at du har dansk statsborgerskab, og du har tredje lands statsborgerskab. Og her mener jeg, at tredje land er et ikke-EU-land. Der kan man jo begynde at sige, jamen, vi vedtog ved lov, at du fik det, vi vedtog ved lov, at du ikke har det. Det er muligt. Og så kan man sige, er det ikke uretfærdigt? Jamen, retfærdighed er jo også lidt et politisk koncept, ikke? Så jeg synes, det er meget retfærdigt, at nogen, der er straffet i Danmark og har fået dansk statsborgerskab, så får det frataget igen. Det vil også gøre en stor forskel. Så der er politisk mulighed for, hvis der er det politiske vilje, kan man ændre sammensætningen stort. Har du nogen idé om, hvor mange mennesker det vil dreje sig om? Altså inden for de, skal man sige, løsninger, som er inden for konventionerne og ikke er meget drakoniske. Hvor mange mennesker tror du, det drejer sig om? Altså inden for konventionerne er svært, men man kan sige, konventionerne er jo i stort omfang, det er jo ikke en grundlov. Altså, det er jo bare en regel, som nogen er tilhængere af. Så kan man bare sige, at vi ikke er tilhængere af den. Altså, Finland bliver jo dømt hele tiden for overtræde i MRK, den europæiske menneskerettighedskonvention, og de siger bare, nå okay, det synes I, vi synes noget andet. Men vi siger, at vi overholder dansk lov, men måske overtræder MRK, ikke? Som jo så er dansk lov, men der kan man jo bare vedtage en ændring, hvor vi siger, at den der bestemmelse, artikel 8, gider vi ikke længere. Artikel 8, det er retten til familie. Hvis man gør det, så tror jeg, at man kan forholdsvis let sende 400.000 hjem. Forholdsvis let og 400.000? Hvad vil det sige forholdsvis let? Ja, det vil sige, at det er jo ret mange mennesker. Altså, jeg vil gerne sende betydeligt flere ud, men, men,
men nu fik jeg jo spurgt, hvor meget der forholdsvis nemt kunne gøres inden for det, jeg lige havde skitseret. Hvordan ville processen være? Ja, processen er jo selvfølgelig, at man starter med at sige til dem, som ikke er danske statsborgere, du er straffet, eller man siger, du modtager kontanthjælp, kassen er lukket, du bedes venligst forlade Danmark inden for 14 dage med venlig hilsen. Det gør de ikke. Så er det samme som i dag. Så kommer politiet og banker på og siger, klokken er mange, vi hjælper dig lige på vej. Det sker jo allerede i dag. Hvordan tror I udsendelser foregår i dag? Foregår på samme måde. Og så bliver man så hentet og kommer i et udrejsecenter, og det er jo med lås på døren. Og så er det selvfølgelig sådan, at der kan være nogle problemer med at sende dem hjem, men de problemer kan jo heldigvis løses med penge. Fordi nogle lande vil jo ikke tage imod, medmindre de kommer frivilligt. Der kan man jo enten gøre det, som Lars foreslår. Nu er andre også, der har foreslået det. Det er ikke kun dig, der har foreslået det. Det er ikke noget, jeg har fundet nej, på, kan man sige. Det er ikke det, men man kan sige, man kan jo også gøre sådan her, man siger, ved du hvad, det er selvfølgelig fair nok, du ikke frivilligt rejser hjem. Så indtil du får lyst til at rejse hjem til Irak, får du lov til at opholde dig på vores udrejsecenter i Rwanda, eller i Grønland. Det har en pædagogisk effekt. Ikke? Så kan man gøre sådan. Og derfor på den måde kan man sådan set få de fleste til at fordufte. Faktisk. Men det må vel være en proces at få... Vil der ikke være noget menneskerettighedsdomstol, der gik ind og sagde noget med, hvis man smider folk til Rwanda, for eksempel? Vil der være... EU vil gå ind og brokke sig, NATO vil måske sige et eller andet. Nej, NATO vil ikke sige noget. De er fuldstændig ligeglade. Det handler kun om krudt og kugler og forsvar mod angreb fra andre lande. Så NATO vil ikke sige noget. Men EU vil måske sige charteret om universelle rettigheder. Og sådan noget. Men på den anden side vil vi sige, jo, fair nok, men det er jo ikke EU-borgere. Så det er altså sådan, dansk ret har det, og det synes vi i orden, og vi overholder EU-reglerne, fordi det er ikke EU-borgere, det går ud over. Altså det er jo meget vigtigt for EU, om det er EU-borgere. Så vi overholder jo forpligtelserne. Deres egne borgere kan jo frit komme ind i vores land stadigvæk og ud og så videre. Men det er jo rent politisk. Det er jo en politisk ting. Og så er der selvfølgelig menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg, men det er jo en ekstrem politisk domstol. Det er jo politik, de bedriver. Og der kan man jo i bund og grund bare sige, nå, vi blev dømt der. Okay, men vi synes noget andet. Altså de har ikke noget tvangsmiddel. De kan selvfølgelig sige, at man skal betale erstatning til en eller anden. Og det Finland plejer at gøre. De siger, okay, men de der 100.000, de skal betale erstatning til den person. Det får han, men han er stadigvæk i Irak. Han kommer ikke tilbage til Finland. Altså, så man kan sige, det er jo selvfølgelig politiske beslutninger, og derfor kan der også være en politisk konsekvens. En politisk konsekvens er, at Strasbourg-domstolen bliver sur. Og den er i forvejen sur. Altså Rusland bliver også dømt ved Strasbourg-domstolen hele tiden. De er også ligeglade. Altså Rusland er medlem af Strasbourg-domstolen, de er sgu ligeglade. Tror du, det handler om, at den danske politiske klasse bare ikke har det godt med at være upopulær hos politiske klasser, som de ser op til, eller som de mener er vigtige og den slags ting? Altså, er det bare fordi, de ikke kan lide, at EU er sure på dem? Nej, ikke kun derfor. Jeg tror, selvfølgelig er de svæklinge krydstere, som ikke vil have, at det fine ser ned på dem. Ikke? Det er en ting. Det er det, du beskriver. Men jeg tror, der mange af dem rent faktisk mener, at Danmark bør være et land med... hvad som helst. Så får jeg en del mere af det. Mm. Og så følger de jo bare deres mål. Altså deres mål gør jo så, at deres børn kommer til at leve i armod og dø, formentlig. Ja, nu dør alle jo før eller siden, kan man sige. Men altså ikke dø rart. Men de er simpelthen for dumme til. Altså det er de her mennesker, der er forblindet af ideologi. Og det kan jeg jo glæde mig over, at jeg ikke er, fordi det må være det værste. Men det er jo, altså kommunister for eksempel, er forblindet af ideologi. Ikke? Det gør det svært. Så men nu beder du mig om at motivfortolke folk, som det er jeg, altid svært. Ja, det er svært. Det er svært. Vi fik sprunget lidt over med Mim Jakobsen. Hvad skete der med det? Hvad blev fik du en dom eller? Jo, det har jeg sagt. Du lytter bare ikke. Du ignorerer mig fuldstændig. Jeg sagde, at vi fik 10 dagbøder af 1.000. Okay, det var det, den sluttede. Det var det, den sluttede. Okay. Hvad så med? Hun ikke. Det var nok magt. hvad med Borrelia? Jeg kan huske, at der var, kan det passe, der var 2 sager med hende? Nå, Weiler Sørensen, jamen, den er jo gammel, det var jo i 19. Ja. Hvornår talte jeg med jer egentlig? Var det 20? Det var 20, men så skete der også det efterfølgende, at... Ja, det var en ny dom, men den handlede ikke om Weiler. Nå, okay. Nå, men altså, der var en ny dom, hvor de havde samlet til bunke, alle mulige ting. Og der blev jeg jo så i den her fuldstændig fucked up taberdomstol, der havde retten i Næstved, tabere, der blev jeg jo idømt 3 måneders fængsel, hvoraf en var ubetinget. Og der var en afrikansk kvinde, somalier,
som jeg havde udtalt, at jeg havde set på Isegade, hvor hun faldbød sine tjenester. Og jeg forklarede så, at jeg havde været i en hair extension shop, fordi jeg var blevet lidt tyndhåret, for at høre, om de kunne hjælpe mig med det. Og der mente jeg, at hun havde arbejdet og faldbød så sine tjenester. Hvilket domstolen ikke mente, åbenbart. Og hun havde åbenbart heller aldrig arbejdet i sådan en, fordi hun var aktiv i SF nu, efter at have været i Alternativet. Hun brugte jo, altså det sjove er jo, at der var ikke nogen, der vidste, hvem jeg talte til, fordi på videoen kunne man ikke se det. Så det vil sige, at der var 10 mennesker til stede ved den demo ved Trond Lyses Bro, som kunne se, at jeg henvendte mig til den her somaliske kvinde, og det var det. Men hun gik jo ud på nettet og påstod, at jeg havde omtalt hende som en somaliske luder, eller somaliske prostitueret, hvad jeg selvfølgelig ikke havde. Det havde jeg ikke. Så hun gjorde det jo kendt. Og så krævede hun 30.000 kroner i tortgodtgørelse for den her enorme krænkelse, så der kun var 10 mennesker, der havde set. Og det fik hun så ret i Næstved, så ikke overraskende, så ankede jeg så den dom. Og så gik hun til landsretten, som jo så frifandt mig for et forhold, og lidt mere faktisk end det, tror jeg. Men formildet til 3 måneder rent betinget, og nedsatte godtgørelsen til 5.000 kroner. Med den begrundelse, at nu var der jo sådan set kun måske 10 mennesker, der havde set det foregå. Alle dem, der havde set videoen, vidste jo ikke, hvem jeg talte om. Vel? Så det var ikke Weiler, det var en anden person, som havde et absurd navn, Nafisa eller sådan noget. Men altså, i hvert fald, det var jo langt ude, men hun havde jo psykiatri og den kendte menneskerettighedsforkæmper, not som sin advokat, så helt latterligt. Men i hvert fald, det var jo sådan egentlig sådan, det endte i landsretten, og så ville processministeriet selvfølgelig ikke give procesbevillingen til mig til anke, men dog til Nafisa, fordi hun gerne ville have mere. Hun ville hellere de 30.000, 5.000. Hun fik lov at anke til højesteret, så må vi jo så afgøre. Er den anket til højesteret? Er ham, er hendes advokat. Og det har de fået lov til? Det er det. Det viser noget om, hvor fucked up danske dommer er. Så den er uforløst nu? Ja, den del, men altså straffen er færdig. Det er kun et spørgsmål om, hvor meget hun skal have godtgørelse for over for 10 mennesker at blive kaldt en person, der faldt ud af sine tjenester. Mener man, der er noget principielt nyt i det? Altså det de mener, det han har gjort gældende, er jo, at fordi der skulle ske en forhøjelse gang 3 efter 1. januar 19, så burde hun have mere. Men det er bare det som landsretten sagde, at vi mener, at før forhøjelsen burde hun have fået 2.000, og efter forhøjelsen ender det så på 6, men der ruller vi ned til 5, fordi det er et mere lige tal. Okay. Ja, men altså, ved du hvad. Jeg anser det som sådan en, du ved, jeg vil ikke ophøje de her mennesker til overhovedet at få nogen opmærksomhed. Men i hvert fald, jeg går ud fra, at den er i højesteret, jeg ved det, jeg har ikke fulgt med. Det ender vel med, at så må den jo procederes der. Kun på, hvor meget hun skal have, for at 10 mennesker har hørt hende blive kaldt det. Virker upåvirket, eller sådan, at det ikke politianmeldelsen, er der mange? Eller sådan, nå, men jeg tror, det meste er der jo gjort redde, er der jo gjort op med landsrettens dom fra 3. september sidste år. Okay. Og nu er jeg jo blevet meget mere forsigtig med, hvad jeg siger. Altså, jeg anerkender ikke, at jeg har sagt noget ulovligt, og det var også lærligt. Altså, i øvrigt, ham der tog en tur på min kølerhjelm, der ham blev jeg jo frifundet for i 2 instanser. I Uppsala? Eller hvad? Nej, helt nej, tilbage i helt gamle. Det var et sommerland. Hvad var det nu henne? Der er så mange ting, Rart. Ja, der er nemlig rigtig mange ting. Det er svært at på. Men altså, meget af det her er jo så tåbeligt, ikke? Men altså, og man må også tænke på, når jeg hele tiden risikerer at blive slået ihjel af terrorister, så må man også se på, hvor meget jeg går op i de her ting. Altså, her bagefter skal jeg ud og vinterforårsbade. Det er der noget, jeg er glad for. Det er noget, jeg fokuserer på i livet som en positiv ting, ikke? Sådan noget med, at diverse ukendte mennesker lægger sagen og anmelder mig for ting. Altså, det er kun, hvis jeg absolut skal fokusere på det, jeg gider, ikke? Man må ligesom lære, at sortere, og den måde har jeg også gennemgået en mere positiv udvikling. Altså, det mente jeg også tidligere, men det er godt at have styrke til at være i stand til at fokusere på det positive. Men jeg var glad for på den måde, at det blev gjort op med meget af det her i den dom for landsretten, og det var også en meget bedre dom, fordi det mest, altså det var en fuldstændig sindssyg dom for Næstved. Så den blev jo selvfølgelig gjort meget bedre i landsretten. Og det var også derfor, at staten skulle bære min advokats salær i landsretten, fordi det var en formildelse jo. Hvad med kan det påvirke, nu stiller du op til valg i Sverige, og jeg så, at den svenske presse havde taget Discord-sagen op. Noget af pressen, ikke så meget. Noget af pressen, længere, ja. Men den sag, det var Red Barnet havde, eller hvis det også politianmeldte, kan det ikke passe? Jo, og der er jo ikke sket noget, så det var nok ikke noget, vel? Altså, men det var bare sådan, om det påvirker mig? Ja, det påvirker mig da på den måde, jeg bliver da ked af, at man lyver om, hvad der er sket. Jeg har ikke talt om sex med nogen 13 år. Hvad skete der i virkeligheden? Ja, det der skete i virkeligheden var jo bestemt ikke, at jeg chattede, fordi det er jo, man skriver
tekstbeskeder til hinanden. Det foregik ikke, men der var nogle kanaler på Discord, hvor jeg blandt andet talte om sex med folk, og så sandelig også alt muligt andet, ikke? Og der implicerede jeg med, altså nogen, der var 15, nogen, der var seksuelt aktive, blev impliceret i en ret, synes jeg, morsom sexnovelle, men altså, det synes jeg var sjovt, men altså, det synes dem, der var med i samtalen, også var morsomt, ikke? Men det er selvfølgelig ærgerligt, at det ligesom kommer ud til folk, der ikke forstår sammenhængen, og folk, der tror, at teenager ikke taler om sex. Og altså, jeg vil bare sige, hvis man er på Discord, så dem, der er på Discord, ved jo godt, at det, jeg har sagt, er ingenting i forhold til, hvad der flyder rundt derinde. Men for herrefru Danmark og herrefru Sverige, wow, der er det jo noget helt andet, ikke? Men det var, hvad der skete, at jeg havde talt blandt andet om seksuelle ting med nogen på Discord i de kanaler, nogen, der var fyldt 15, og så var der blandt andet en selvmordsvideo, hvor at, altså det er meget sjovt rent juridisk, fordi der var en finansminister i Pennsylvania, som begik selvmord for åben skærm. Det blev sendt ud live til millioner af amerikanske hjem. Det ligger på YouTube, og det var også med i Michael Moores film Bowling for Columbine. Så den scene har været med mange, mange steder. Talte vi omkring, jeg kan ikke huske, hvad vi talte om, men jeg kom til at tænke på den video, og sagde, den kan vi jo se, den er på YouTube, ikke? Og skal vi virkelig se det? Jamen altså, hvis man ikke har lyst, kan man bare kigge væk jo. Det er jo ikke, man svinger jo ikke folk til at se noget. Man skal jo aktivt klikke ind på ham, der streamer den video, ellers så ser man det ikke. Det sjove er i virkeligheden, at Sten Schaumburg-Müller, en hybridprofessor, som jo mest er kendt for på National TV at udtale anal punishment og dick spanking, hvilket er utroligt sjovt. Det klip er faktisk meget morsomt, fordi når han udtaler, det ser meget sjovt ud. Men han udtalte jo, at det var jo nok strafbart efter straffelovens 264D. Man må bare sige, kære ven, du sidder jo fucking og lyver for åben skærm, fordi 280, han mente ligesom, at have opfordret til, at jeg skulle have opfordret til, at ham, der viste den video, viste den for nogen, der blev krænket af den. Det er allerede meget søgt, vil jeg sige. Fordi det var ham, der viste videoen, der valgte at gøre det. Det kunne jeg jo ikke tvinge ham til at øve. Så kan man sige, hvad er beviset for nogen overhovedet at se den? Men altså, okay, intet. 264D er ikke lavet til at beskytte folk mod at modtage krænkende billeder. Nej. Den er lavet til at beskytte dem, der er på de krænkende videoer. Det er det, den handler om. Den handler ikke om, at unge mennesker ser en selvmordsvideo, og så er de ofre i den sag. Nej, den handler om, at ham, der begår selvmord, eller hans efterladte, de kan blive krænket. Det er det, den handler om. Mm. Men så sidder han simpelthen og væver sådan en historie på den der bestemmelse, der overhovedet ikke har noget med sagen at gøre. Den bestemmelse retter sig jo imod, at man ikke skal videregive billeder af, at man har filmet i smug af folk, der har samleje og sådan noget. Det er det, den handler om. Den handler ikke om, at dem, der så ser samlejebillederne, bliver krænket. Så der skete mange ting i Discord-sagen, som var fuldstændig ude af proportioner. Og jeg er bare sådan, jamen altså, hvis der nu for eksempel er en teenager, som måske er ved at springe ud som homoseksuel, og jeg så implicerer ham i en meget eksplicit sexnovelle, hvor at han bliver udsat for homoseksuelle gerninger, så kan det jo godt være en god ting. Så kan det være, at han ser, at jeg og alle andre i kanalen har intet problem med det, og det vil sige, at han måske i virkeligheden får lever ved at acceptere, hvordan han er. Det er da en god ting. Det er ikke en dårlig ting. Og derfor vil jeg sige, at det var moralsk helt i orden. Det var i forhold til loven helt i orden. Politisk ikke så klogt. Det må man sige. Mm. Og det var jo beklageligt, at jeg ikke havde tænkt over det. Men det var bare fordi, jeg er sådan meget med det her do no harm-princip. Det er jo libertarianerens virkelige mantra, at så længe man ikke skader nogen, så er det i orden. Og der må man bare sige, jeg skadede ikke nogen. Men det, som Red Barnet så, var jo måske, jeg kan huske, der var noget lyd fra en, der sagde, at han var 13, og en, der var 14, som de henviste til. Ja, i og der må man sige, det var jo totalt manipuleret. Hvordan så? Fordi at på et eller andet tidspunkt, den kanal har man optaget, at nogen siger, at de er 13 og 14. Kort, ubestemt tidspunkt længere henne, jeg taler om sex. Er de der mennesker, der overhovedet på det tidspunkt? Who knows? Formentlig ikke. Deltager de i samtalen? Nej, vel? Og det er også derfor, at ligesom... Altså så er det ikke dem, du snakkede om dick spanking med, var ikke, hvor du vidste på, da du siger det, at det er en 13-årig? Nej, jeg har for det første ikke talt om sex med nogen under 15. Nej. For det andet havde jeg kun talt med folk, der var fyldt mindst 15 og var så helt aktiv selv. Så det er ligesom, og det har man så klippet fuldstændig ud af sammenhæng. Er bare sådan, altså hvis man vil lyve, så må man gøre det. Og pressenævnet endte jo så med at sige, at de kunne ikke rigtig fastslå, hvad der var op og ned i forhold til det bevismæssige. Og derfor kunne de ikke kritisere Ekstra Bladet, fordi jeg ikke kunne bevise, at Ekstra Bladet løg. Men på den anden side kunne Ekstra Bladet heller ikke bevise, at de ikke havde manipuleret det. Så jeg bare sådan lidt, altså jeg ved jo, hvad der er sket. Og jeg ved, at der er ikke nogen, der er blevet krænket derinde, som jeg har deltaget i en samtale med.
Mm. Der har siddet noget med på en lytter og blevet krænket, der kan vi sige, ja, nok en person, nemlig en cirka 30-årig journalist fra Ekstrabladet, han er sikkert blevet meget krænket, mest på andres vegne åbenbart, ikke? Eller måske i virkeligheden mest, fordi han gerne ville lade som om, han var krænket i virkeligheden, ikke? Men altså... Hvad endte med? Eller er den endte, ja, det endte noget? Altså, jeg ved ikke, jeg har ikke hørt noget fra politiet, så jeg er ud fra den. Altså, den er aldrig blevet anmeldt. Jo, det er, altså nu turde barnet jo reelt ikke sige, at de havde anmeldt mig, fordi så er der noget persondata, de overtræder. Okay. Så de sagde, at de havde anmeldt det, ja. Altså hændelsen. Ikke? Man kan sige sådan her, nu er der gået, hvad? 8 måneder. Jeg tænker, at hvis nogen har begået noget sædelighedsforbrydelse, så venter politiet normalt ikke 8 måneder. Så jeg ved jo også, hvad jeg har gjort. Altså, jeg ved, hvad jeg har gjort. Jeg har fortalt nogle, hvad skal man sige, lidt aparte sexnoveller i lille grad. Det var ikke sådan, det handlede om det særlig meget. Det meste, altså, der er jo time, der ikke handler om det. Men, altså, jeg har ikke krænket nogen seksuelt, hverken på Discord eller i øvrigt. Så det, det er jo ærgerligt, at hvis man ikke kan finde noget, som rent faktisk er sket, så prøver man at digte en historie om noget, der ikke er sket. Men noget, som måske så skete omkring samtidig, det var, at du blev gift. Tillykke med det. Tak. Hvordan, det var jo meget sådan lige på samme tid, så vi sidder her og kommenterer på nyhederne, så tænker jeg, men det, at det måske var, kunne være for at dække for den sag, eller for ligesom at få opmærksomheden i en anden retning. Jeg vil ikke sige, men altså, jeg har... Timing var god i hvert fald. Jeg kommenterer ikke den der ting overhovedet, tror jeg. Det er vist det, vi nåede frem til. Discord-sagen eller giftemålet? Giftemålet. Det er modtaget. Men, så er der jo også nogen fra Sverige, der er anmeldt. Det er jo politiet derovre. Og det, synes det har de faktisk ikke. Det er sjovt. Ja, det sagde de. Det sagde de nemlig. Politi. Så dagen efter, så... Nej, okay, det var faktisk ikke os, der anmeldte ham. Det var faktisk en eller anden, der havde anmeldt ham. Okay. Så det er ikke politiet. Ja, for det er det, der stod i medierne. Ja, det ved jeg godt. Og så dagen efter var der en lille disclaimer, hvor der stod, okay, Malmø politiet, det var faktisk ikke dem, der havde anmeldt ham. Det var faktisk en eller anden tilfældig borger, der havde gjort det. Okay. Men så også byrådet i Malmø, eller kommunen, Malmø kommune har anmeldt mig. Mm. Og det sjove er, at det... Altså, jeg er ikke urolig, fordi jeg kan love for, at jeg er forsikret med, hvad jeg siger i Sverige, ikke? Og jeg behøver ikke sige noget. Jeg behøver ikke engang være i byen. Bare de tror, jeg kommer, så er det nok. Ja. Men Bunkeflo Strand, det er jo den her resteplads, der er den første resteplads af Skånegården, da man kom fra Danmark. Det var der, den var blevet flyttet til, lørdag, i påske lørdag. Debo, fordi Landskrona gik ikke. De lavede så i øvrigt optøj af Landskrona og Malmø alligevel, men det var der var en, der blev anholdt for drabsforsøg, som hamrede gennem hegnet med sin bil for at komme ind til mig. Jeg blev ramt af en sten og begyndte at bløde på mit ben. Var det med en slangebøs? Jeg vil sige, at du havde helt ret i det, du sagde, for du sagde, at du havde set mig mange gange i demoer i Danmark, og der virkede som om, jeg havde styr, var tryg ved det hele. Og det så ikke ud, som jeg var i Sverige der, og det kan jeg sige, det løg ikke. Altså, det er fuldstændig korrekt. Mm. Det var jeg bestemt ikke, fordi de havde styr på det. Altså, sikkerheden var jo helt hen i vejret. Så det, jeg har været fuldstændig ærlig omkring, hvordan jeg har set ud i mit kropsprog, at det har været en meget, meget anspændt situation, fordi de ikke havde styr på sikkerheden overhovedet. Og det er jo ikke min opgave. Altså, hvis det var sådan, jeg gerne måtte komme med håndgranater og 100 venner med maskinpistoler, så ville det være min opgave, og så vil jeg sige, så ville jeg løse det bedre end Malmøs politi, ikke? Men altså, det er jo ikke opgaven, sådan er det jo ikke. Men det må jeg ikke. Jeg må ikke bevæbne mig selv. Jeg må ikke tage mine bevæbnede venner med. Så må jeg jo have tillid til dem, og det kan jeg jo ikke, når de ikke kan finde ud af deres arbejde. Men altså, man har, der hvor der var en, der forsøgte at dræbe mig eller politifolk med at hamre en bil gennem demonstrationshegnet, og der hvor jeg blev ramt af en sten og begyndte at bløde på benet, det var der, man anmeldte mig for at have ytret mig i strid med den hets mod befolkningsgruppe lov, de har. Og det har jeg selvfølgelig ikke, fordi jeg har sagt en hel masse om Mohammed, og det må man gerne, det er ikke at hetse nogen befolkningsgruppe. Og jeg har sagt de sjoveste ting om Mohammed. Altså, jeg sagde, at han var en 24,6% gris, fordi hans mor muligvis havde en far, som var gris. Altså, det er ikke helt mod folkegruppe. Det er en hån mod Mohammed, og det vil sige, at det er en hån mod en religion. En religiøs figur. Det må man gerne. Har de en blasfemiparagraf i Sverige nu? Nej. Er den afskaffet, eller har den aldrig været der? Han er afskaffet, men det er lang tid siden. Det tror jeg var i 60'erne eller 70'erne. Okay. For jeg har set, i hvert fald i Danmark, at danske pundits, selvfølgelig på venstrefløjen, er ude og sige, hey, det kunne være, at vi skulle have den her paragraf tilbage, så vi kunne undgå typer som Rasmus Paludan, der siger frygtelige ting om enten imaginære mennesker, eller i hvert fald folks religiøse følelser og guder. Ja, altså ved du hvad? Jeg behøver vel ikke kommentere det, vel? Altså hvis man ved det mindste om demokrati og ytringsfrihed, så kan man jo bare grine af den slags mennesker, så det behøver jeg vel ikke sige så meget til. Helt overordnet, hvordan fik du ideen, kan man sige, til at lave sådan en copy-paste fra Danmark til Sverige, og har du
Betragter du Danmark som sådan en slags øvelse til det, du nu laver i Sverige? Eller hvordan, hvordan har det ligesom overført det, du har lært de sidste par år, til det, du gør i Sverige nu? Altså, jeg synes jo, altså man skal bare være klar over, det er jo ikke bare sådan en gimmick, fordi det er jo en fuldstændig reel ting at kritisere islam. Det er jo en, folk tror det bare sådan, at jeg bare kopieret noget, der virkede i Danmark, eller ikke virkede i Danmark. For først skal man sige, jeg lavede mange ting i Danmark. At påstå, at jeg bare brændte koraner i Danmark, det er jo ikke, det er jo ikke sandt. Fordi jeg startede med at demonstrere mod islam den 20. april 2018 på Nørrebro, ved Lyngsvigs Plads, Nørrebro Station. Hele 18 blev der ikke brændt nogen koraner overhovedet. Men jeg var rundt og blev virkelig forsøgt angrebet og blev angrebet og fortalt bare, hvad jeg mente om islam og andet. Jeg havde dialoger i timevis med folk, også med muslimer, så jeg præsenterede det, som om jeg bare er en anden, der går ud og brænder en koran og siger, haha, det er jo ikke rigtigt. Altså, det ved folk, der har fulgt med i også godt. Men der er en meget, meget større del af befolkningen i Sverige, som er voldsparat i forhold til at blive vred over, hvis man håner islam. Hvad de er, om de er hinduer eller buddhister, det skal jeg ikke udtale mig om, men i hvert fald kan man sige, at der er en meget større del af befolkningen derovre, som er voldsparat i forhold til religiøs kritik og fornedrelse og forhåndelse af religion. Voldskapitalet er derfor meget større. Staten er meget sværere, fordi der er mange flere af dem, som er voldsparate. Og derfor tænker jeg, at den udvikling vil bare fortsætte, hvis der ikke sker noget meget snart. Sådan at voldskapitalet hos dem, der er meget større, og svagen bliver sværere og sværere, ikke? Der tænker jeg, det er optimalt det her, at se, hvad er det svenske samfund egentlig, og fatter svenskerne, hvilket land de lever i? Og svaret er jo så, at det svenske samfund er et samfund i sammenbrud. Og nej, svenskerne fatter ikke, hvilket land de lever i. Og det viste sig, altså jeg sagde bare til folk i partiet, der sagde jeg, mellem 5 og 10 demonstrationer i Sverige, så bryder tingene sammen. Det vil jeg tippe på. Og ja, det gik. Der var 5-6-7 demonstrationer i Sverige, der forløb nogenlunde roligt, og folk var sådan lidt, nå, men det har vi prøvet nu, og sådan noget. Jeg var bare sådan, nej, det har vi ikke. Bare vent. Og så lagde jeg jo så en påsketurné, hvor jeg tænkte, nu tager vi simpelthen en række byer. Nu tager vi Jönköping, største by Småland. Vi tager Linköping og Norrköping. Linköping er den største by i Østjylland. Norrköping er en stor by i Østjylland. Så tager vi Ørebro oppe i Bergslagen, og så tager vi Stockholm, Rinkeby, og så tager vi Landskrona, hvor vi for nogle uger siden blev evakueret i en stenregn. Lad os tage dem, og så ser vi, hvordan den påske går. Og der kan man sige, hvis nogen har fulgt med, er de klar over, at det viste sig, at svensk politi, den svenske stat, havde ikke rigtig styr på, hvilket land de opererede i. Det gik ikke så godt, vel? 3% af svenske politifolk skadede i løbet af påsken. Det er ret voldsomt. Inden vi fortsætter det svenske indtagelsen af Sverige, så har vi lige hurtigt en ting. Hey, hvis ikke du er abonneret på kanalen, så husk lige, at der er en rød knap nedenunder, hvor man kan trykke på subscribe. Og vi har faktisk lige nu, vi har lavet en 24-timers t-shirt. Vi har lavet en... er det jul t-shirt, så hvis der er nogen, der kan huske dengang, at Rasmus var på Niveau Station, der var der en lille kvinde, som der sagde, at er du en gris, du er dum, og er det jul. Ja, du er gris, stor gris, du ligner som ham. Og er det jul, og det blev lidt et meme, der var kørende, så der er et link ned i beskrivelsen, hvis man vil have fat på sådan en t-shirt om 24 timer, så den væk, så det er kun i anledning af, at Rasmus er i dag, at vi har lavet en er det jul t-shirt. I Sverige, okay, så jeg synes jo, at den er, det er sådan, du startede på level 9000 i Sverige. I Danmark, der var det stille og roligt, og jeg snakker med folk til at starte med, du ved, Danmark er for danskere, og så gik den lidt mere hen, og lidt mere, og lidt mere, og her der er sådan lidt, du bare, altså, den er virkelig startet på toppen. Har det været hensigten, at det hed koranafbrænding fra start af? Fordi i Danmark, der... mindes jeg, at der gik noget tid før, at du brændte koraner af? Det gjorde der også. Altså, jeg tror, først jeg brændte koraner af i Tårnby for et par uger siden i Danmark. Ja. Så det er altid andre, der gjorde det. Ja. Og det var mere, fordi jeg var træt af, at pressen løg i 2019 og påstod, at jeg havde brændt koraner af, når jeg ikke havde det. Mm. Men til sidst så tænkte jeg, okay, men jeg kan ikke blive ved med ikke at brænde koraner af, bare fordi pressen har løjet om det. Fordi, altså, det er jo en dårlig begrundelse. Ikke? Så i Sverige brændte jeg de første koraner. Og det er ikke sådan level 9000 med det samme, fordi det var jo rent faktisk sådan, at det startede i september sidste år. Og der har jo været nogle demoer. I september var der, i december var der i Stockholm, og så har der været i februar og en enkelt i marts. Okay. Men det har været så isoleret, at det var muligt, ligesom, at det kun blev lokalt kendt.
Altså min opfattelse er, at den eneste grund til, at det ikke er eksploderet, det er fordi, det ikke har fået national opmærksomhed. Mm. Men nu var det jo svært at holde det nede, fordi der var så mange byer. Mm. Ikke? Så det er mere det, at jeg simpelthen har taget en stor omgang, som er svær at holde nede, og så høre de her krænkelsesparate mennesker om det, og så, ikke? Så er der uorden. Så det er mere derfor, men selvfølgelig synes jeg, det var helt passende at starte på level i forhold til at brænde koraner af. Altså det her med at have en debat, en samtale med folk, det har vi prøvet. Det prøvede vi i februar og marts, og det kan ikke lade sig gøre. Altså fordi jeg prøvede, og der kylede man en flaske næsten i hovedet på mig, ikke? Altså og spyttede. De spytter og kaster med sten, hvis man kommer i nærheden. Uwe Max gik hen for at have en dialog, og så stod han i 30 sekunder og fik simpelthen spyt drevet af ham nærmest, ikke? Så det er helt... Og nu er det jo sådan, at hvis man bare er inden for kasteafstand, så får man kastet sten på dig. Mm. Så det er ikke noget med dialog der. Det er at man kan på lang afstand med sin mikrofon og sin lighter komme med sit budskab, og det er det. Hvorfor er det så voldsomt der? Altså, hvorfor er det... Det er fordi, jeg har muligheden. Altså, det ville også være i Danmark, hvis magtforholdene var sådan. Hvis magtforholdene var sådan i Danmark, at dem, der er krænkelsesparate omkring religionskritik, de havde mulighed for det, så ville de bestemt også gøre det. Det er jo derfor, jeg ikke kan komme i Gjellerparken, for der er magtforholdet sådan. Okay. Så derfor kan jeg ikke komme der. Så det er det samme i Danmark. Det er bare et spørgsmål om, at der er få steder i Danmark, hvor magtforholdet er sådan. Men i Sverige er der by efter by efter by, hvor der i hvert fald er bydele, hvor magtforholdet er sådan. Så det er kun derfor. Der er ikke nogen, altså de her, der er krænkelsesparate, voldsparate og gerne vil dræbe nogen, der krænker islam, for eksempel. Og det er der jo nogen, der vil, personer, der vil det, om de er buddhister eller hinduister, ved jeg ikke. Men og det er selvfølgelig ikke enhver, der er tilhænger af islam, der vil det. Men der er jo nogen, der vil det, om de så tilhænger af islam eller ej, hvem ved. De vil jo gøre det, hvis de kan. Mm. Og det kan de ikke så meget i Danmark endnu. Men det har de mulighed for i Sverige. Men reaktionen har været, når du har været ude på Blågårds Plads, så har det været 6 timer, der har været ballade, og når du har været i Sverige i nogle af de byer, der har været 6 dage, hvor der har været ballade. Ja, jeg vil sige, at Blågårds Plads i 19, der var det et par dage, hvor der var problemer, men jeg er enig med dig i, at nu er det også et spørgsmål om, at Nørrebro er ikke 95% folk, der ikke accepterer religionskritik. Men nogle af de her steder i Sverige, det er det. Og Nørrebro er en del af en større helhed, ikke? Men det er derfor, du kan se, altså i Gellerupparken, der har man jo forbudt det, og da jeg så blev forsøgt myrdet af ham der med kniven, der var der jo flere dage, hvor der var optøjer der mod politiet, og det er jo fordi, det minder lidt mere, altså Gellerupparken og Vollsmose er gode eksempler, og sjovt nok, de steder jeg ikke må være, ikke? Mm. Det er gode eksempler på, hvad der er nærmest standardvaren i Sverige. Mm. Så det er derfor, jeg ved ikke, hvor længe det fortsætter, men man kan sige sådan her. Jeg tror, at det fortsætter indtil svensk politi viser, at svensk politi har magten. Og om de nogensinde viser, det er et godt spørgsmål, for jeg ikke se på, at de har magten. Det fremstår ikke, som om de har magten. Nej, ikke indtil videre. Du tager tilbage til Sverige igen her torsdag. På torsdag, og blandt andet også tilbage til Uppsala, hvor man jo så, der brændte koran af, og så kommer der simpelthen den her meget, meget store gruppe af folk flyvende hen imod din bil. Er du nervøs for at komme tilbage, og tror du, at politiet kan håndtere det bedre end nu? Altså, man kan sige sådan her, de kan jo næppe håndtere det værre for det første. Mm. Det er en ting. Men og hvis du dør, så er de håndteret det værre. Ja, det må man sige, men man kan sige, at vi kan jo alle sammen dø, ikke? Det gør vi jo før eller siden. Du dør jo også den dag. Ja. Vi må se. Ja, men vi kan jo ikke aftale, at vi begge to dør, ligesom ham der dværgen gerne vil dø i Game of Thrones, ikke? Et brotel med... Ja, det var sådan, det var. Ja, ja. Vi skal ikke have en ny Discord-gate, vel? Men, og vi skal heller ikke demonetizes for mange gange. Men altså, man kan sige sådan her. Uppsala, for det første fik jeg ikke bare nogen koran af, fordi lighteren, den glippede, og så var der en, der råbte, Baludan! Og det fandt jeg først ud af bagefter, men araber kan jo ikke udtale P. Så derfor bliver Paludan jo til Baludan, ligesom de ikke sjovt nok kan udtale Palæstina, hvilket er ret sjovt, fordi man kan ikke udtale det land, man selv bor i, eller det område, man selv bor i. Ikke? Så hvor er nu, du bor henne, palæstinenser? Jeg bor i Palæstina. Ja, det er flot. Men i hvert fald, det er sådan, at det var ikke en demo, og derfor var politiet jo sådan ikke så meget sikkerhedsorienteret, som de burde have været, for det var ikke en demo, det var bare en politisk ytring. Meget dårligt planlagt sikkerhedskoncept hos politiet, vil jeg sige, og hvem er det, der først og fremmest er ansvarlig for min egen sikkerhed? Ja, det er mig, og lykkedes det mig? Ja, det lykkedes mig faktisk, men det er jo ikke svensk politis fortjeneste. Nu vil det jo være sådan i Sverige, at når jeg overhovedet er et sted, hvor folk kunne tænkes at se mig, så vil det være forbindelse med en demo. Mm. Og der vil der være politi. Og da politiet blev ydmyget sidst, så må man antage, at de gør så meget umage for ikke at blive ydmyget igen. Så
Så derfor kan man sige, at der vil nok være betragtelige mængder politi, ikke? Og derfor vil jeg sige, at det er ikke, så tror jeg ikke er så farligt. Der er jo altid risiko ved alting, kan man sige. Men altså, nu er jeg jo også blevet meget mere sikkerhedsforvandt i Sverige, og jeg har bestemt ikke tænkt mig at bo i Sverige. Altså, det behøver jeg heller ikke. Hvis jeg er altid en svensk rigsdag, jeg har ikke pligt til at bo der. Der kan jeg jo nøjes med at pendle lidt frem og tilbage og have en midlertidig bopæl, når jeg overnatter lidt der måske. Men altså, og i øvrigt er jeg jo meget, der ved man jo ikke, hvor jeg er i Sverige bagefter. Altså, der kan jeg jo i princippet have hoppet over grænsen til Norge. Hvem ved, jeg kan være. Der er mange muligheder. Så jeg vil kun være til stede, hvor folk ved, hvor jeg er, når jeg er til demo, og der vil være rigtig meget politi. Tror du, at det svenske politi vil vælge sådan en dansk løsning og sige, okay, nu giver vi dig så mange benspænd, at du ikke må være i nogle af de relevante områder. Nu må du kun være på en eller anden fodboldbane langt ude på landet. Det tror jeg uden tvivl, de vil, og jeg tvivler stærkt på, at det virker. Jeg tror, jeg vil sige sådan her, jeg tvivler stærkt på, at det virker, fordi jeg er ikke i tvivl om, det vil de, men selvom det går imod forvaltningsretten, for jeg vil jo medholde i forvaltningsretten og sådan noget, ikke? Så domstolen holder ikke med politiet i Sverige. Det er godt nok også ærgerligt, ikke? Fordi de er sådan med, at vi har grundloven, den må I bare overholde. Det er okay, siger politiet, så hvordan skal vi det? Men det er de bøllerne, der har magten, ikke? I Örebro, den sjette største by i Sverige, cirka, der havde jeg jo fået aftalt, det var jo meget planlæggende, ikke, og samtaler med politifolk og mellem mig, og det kræver en hel masse planlægning. Der var jo aftalt et fint sted ude i Vivalla, som ghettoen hedder derude. Alle var glade. Jeg var glad, politiet var glad. Det var deres forslag. Jeg synes, det var perfekt. Det var ikke helt ved måske, det var fint nok. Det var sikkerhedsmæssigt en god løsning. Sådan mellem to bygninger skavle, så der er kun to angrebspunkter, og man kan evakuere begge ender og sådan noget. Det var altid. Og asfalten var underlaget. Det var godt. Der valgte man så at flytte den til Sveaparken, en park med mudder jord i midten af Örebro. Jamen, det er jo det, du siger. Så flytter man den langt væk fra der, hvor de her oprørsmager kunne finde på at gøre noget, ikke? Det var jo det værste sted overhovedet i påsken. Det var jo der. Mm. Det vil sige, den fredeligste park i Örebro, der tog alle de her ligister, som man kalder dem i Sverige, bøller ind. Ligister? Hvad betyder det? Det betyder en bølle. Okay. En voldelig person. De tog ind der, ikke? Og jeg kom jo ikke i nærheden. Jeg var faktisk i nærheden, kan jeg godt afsløre, men de troede naivt på et tidspunkt, vi kørte derind, så vi holdt lige i nærheden i den ene ende, og så kunne vi ikke holde der med en 10 minutter, så må vi køre væk igen, før vi blev opdaget. Ja. Tror du, der er noget helt forskelligt, eller relativt forskelligt, i den svenske og den danske folkesjæl, der gør, at tingene manifesterer sig, som de har gjort i de to lande, eller er det tilfælde? Altså i Danmark, der man kan sige, vi har ikke svenske tilstande særlig mange steder, endnu. Men det virker som om, at Sverige er markant anderledes samfund på den måde. Altså det må vel komme et sted fra, er det fordi, at vi er forskellige fra svenskere på en eller anden måde? Altså der er selvfølgelig mange ligheder, det giver sig selv. Men der er også nogle forskelle, som kan være ret afgørende på det her punkt, ikke? Og danskere er generelt mindre autoritetstro og mere accepterende af forskelligheder. Og det er sjovt, fordi svenskerne vil sige, det er jo ikke et racistisk, I accepterer overhovedet ikke forskelligheder. Men det gør vi faktisk i forhold til, at sådan nogle som dig og mig, og nu skal jeg understrege, at vi er individer, og jeg siger ikke, at vi er ens osv., men på hver vores måde er vi jo lidt ved siden af normen. Mm. Det accepterer danskere meget mere, end hvad svenskere vil gøre. Svenskere accepterer kun, at man er ved siden af normen inden for et vist spektrum. Altså politisk korrekt spektrum, for eksempel. Ikke? Ja. Og det er et problem, og det er også et problem i forhold til, at den her autoritetstrohed er større i Sverige. Så det vil sige, at man er ikke kun at tro over for autoriteter, men også over for nogle faste normer om, hvad der er i orden, og det er ikke i orden at være racist eller fremmedfjendtlig. Og det er altså taget til et punkt, hvor de fleste svenske mennesker, det virker som om, de hellere vil have, at deres børn bliver voldtaget og fornedringsoverfaldet og urineret i munden og filmet, mens det sker, og får kæppe op i røven og bliver myrdet. Hellere det end at blive kaldt fremmedfjendtlig. Resultatet af det er, at så dør en. Altså, så dør folket. Det er resultatet af den indstilling. Og det og også den her alles lige værd, det er jo det svenske mantra. Værdigrunden er jo alle menneskers lige værdi. Ikke? Jeg ved ikke, om danskere har den værdigrund, men jeg har jo ikke den værdigrund. Fordi hvad er så pointen i en god moralsk opførsel, altså at være en god kristen for eksempel, og være god andre mennesker. Hvis alle alligevel er lige meget værd, hvad er så, altså, er det ikke godt at arbejde mod at være et godt menneske, et bedre menneske end andre måske, fordi man netop er et bedre menneske, man gør gode gerninger, ikke?
Så det er jo en absurd tanke. Selvfølgelig er alle ikke lige værd. Altså ham der, moderat, der var et nu ikke længere medlem af Moderaterne i byrådet, som skrev, at jeg skulle have samme omgang som Lars Vilks, med andre ord, jeg skulle dø, ikke? Det viser sig så, at han i virkeligheden har fået ny identitet, fordi han er en krigsforbryder og en morder fra Tyrkiet, som har myrdet i 10 år i sådan en torturgruppe, som har lavet mord på PKK og sådan noget, og været dobbeltagent og sådan noget. Altså selvfølgelig er han et meget dårligt menneske, det giver jo sig selv. Så der er en stor forskel der, og jeg vil ikke fordi jeg vil ophøje danskere til noget helt fantastisk i forhold til svenskere, men på de her punkter, der er der altså nogle forskelle, som er ret afgørende for, hvordan det udvikler sig. Ikke? Danskere generelt har ikke nogen ambition om, at vi skal være det reneste, bedste land i verden, sådan rent moralsk. Altså hvis vi bare kan være, som vi synes er godt, så er det måske nok. Og du, var du bange? Det er da de der gutter kom flyvende ud i Uppsala, eller da du stod og da du blev ramt af den der sten, og det hele krakelerede for politiet? Altså nu vil jeg sige, for det første, stenen, der bliver jeg mere overrasket, for det blev ramt af en sten. Ja. Men det tænkte jeg ikke så meget over, det kan man også se på videoen. Det var ikke sådan, at jeg gjorde noget særligt, men så kunne jeg jo mærke varmen på benet. Mm. Og der blev jeg overrasket, ej, begynder jeg at bløde nu, tænker jeg. Det er, altså, så kiggede jeg op, det gjorde jeg så, ikke? Og tænker bare, altså, hvad er det her, det er jo absurd. Og så stod jeg og talte med hende, der den ene biologbetjent, og man tænker bare, altså, jeg tror, man kunne se på mig, jeg var dybt frustreret, fordi jeg tager sammen mennesker, altså. Vi gør noget ved det, siger hun så. Ja, hvornår, tænker jeg. Det er ikke, vi kan ikke stå her. Det kommer jo sten. Der er ikke nogen sten, siger politimanden. Så regner det 30 sekunder ned med sten. Altså, og det er der amatøragtigt. Jeg har ikke styr på noget. Og der i Uppsala, det gik meget hurtigt i Uppsala, vil jeg sige. Ikke? Jeg var glad for, at da ham der kom løbende, og det var ikke kun ham der, for der var mange. Der jeg og mine ledere fra partiet, Danmarks Sønder, vi går meget fattet ind i bilen. Altså hvis man ser det, så er det ikke sådan, at vi er hysteriske. Jeg rejser mig op, vi går ind, vi er nogenlunde samtidig ind i bilen, meget fattet, lukker døren nogenlunde samtidig. Så snart dørene er lukket, så trykker jeg på centrallåsen. Et sekund senere kommer den første og hamrer sin næve ind i min siderude. Og det bliver han ved med en sådan kraft, at han sætter blodspor på ruden, fordi han vil gerne igennem, uanset om de her glasskår kommer til at flække hans hånd op. Ikke? Chaufføren er jo også en meget fattet person. Jeg har kun meget, meget betroet, disciplineret, beherskede mennesker med i Sverige, fordi det er ikke for børn. Mm. Så jeg var meget tilfreds med, at vi var kommet ind i bilen og fået låst den. Og det var endt ufatteligt dårligt, hvis vi ikke havde, vil jeg sige. Det kunne godt være endt dødeligt for visse, hvis vi ikke havde gjort det, fordi så kommer der så en, der springer på ruden, hopper på forruden, så den smindrer sig, så en hænger fat i forruden, og en står på taget osv. Altså de der mennesker, der kom der og prøvede at trænge ind i bilen, hvis de var trængt ind i bilen, så var de ikke stoppet, før de holdt op med at være ved bevidsthed. Så de skulle altså enten være stået bevidstløse, eller være døde. Det var de eneste muligheder, der var. Ikke? Nu er man jo også bevidstløs, hvis man er død, kan man sige. Ikke? Altså, så man også en fællesmængde, ja. Og det ville svensk politi ikke kunne nå, før at vi var formentlig døde, eller i hvert fald meget alvorligt skadet. Fordi de betjente, der var, altså det var også et tidsperspektiv, jo, de havde nok en deling på 30 mand i kampudstyr i nærheden, det havde de, men den tid, det tager for den at komme frem, hvis det kun er 2 minutter, så er det er for lang tid. Ikke? Mm. Og det er mest absurde, at dem, der var først fremme, for der var der civile politifolk fremme, og der var måske en håndfuld med trukte totenslækker osv., det var dialogfolk. Det var ikke nogen, der trænede til det, det var bare det, der var tættest på. Det var dialogpolitiet. Som simpelthen trækte, altså de har jo handlepligt, ligesom dansk politi, handlepligt. De skal jo gøre noget, når folk er ved at blive myrdet, ikke? Og det var jo det, der var sket. Altså det var, jeg og de 3 andre i bilen var ved at blive myrdet. Det er rent nok, at jeg var den, der var blevet slået ihjel først, men de 3 andre var ikke sluppet. Det tror jeg ikke på et splitsekund, vel? Fordi de var med mig, ergo. Det var spørgsmålet, om jeg var bange. Altså der skal gå noget tid, for man kan nå at blive bange, som jeg har det, ikke? Vi var meget fokuseret på, at der var en fjende, og der var en trussel. Og vi reagerede så heldigvis ret godt. Ret godt, det må man nok sige. Men adrenalin, hvor der er pumpet i dig? Det nåede den faktisk ikke rigtigt. Mm. Nej, det gik så hurtigt. Altså, vi reagerede utrolig godt, og jeg er meget stolt af mine partifæller og Danmarks Sønner osv., fordi det var, holdt op, vi reagerede perfekt i forhold til, altså alt andet havde været dårligt, meget dårligt. Da vi så kørte væk, der var der jo så ham der hang på forhuden stadigvæk. Det lykkedes jo, at ham oven, han røg jo af, ham der var på taget heldigvis.
Men ham på forruden, der kan man jo sætte speederen op, og så kan man lave en hård opbremsning, så ryger han af helvede til at... Ikke? Det behøvede vi ikke, fordi der var en kvindelig patient med en lang totenslikker, som signalerede, at hun skulle nok få ham af. Så, men det var da en dybt ubehagelig oplevelse, og jeg bliver især ked af, hvor lønagtigt svensk medie er omkring det. Der burde jo stået, Rasmus Paludan forsøgte myrdet af 10 mennesker, der kom løbende fra moskeen. Det var, hvad der skete. Hvad stod der så? Tumult ved moskeen. Wow. Det var meget let, jeg tager meget let på det med tumult. Jeg tænkte altså, da jeg så det, tænkte jeg, altså prøv at høre, tale om sekunder, så tror jeg simpelthen, at du var død. Jamen, hvis de jo kom ind, ja. Hvis vi ikke var kommet ind lige 2 sekunder inden, ja. Altså, ikke? Så havde det, og det var godt, at jeg havde sikret mig i forvejen, hvor den centrallåsknap var. Men det havde jeg, det er ikke tilfældigt. Det var det første, jeg spurgte om, da vi kom ind i bilen, da vi startede vores tur. Mm. Så man skal være meget sikkerhedsbevidst, men man kan sige, altså sådan her er det. Det er jo ikke nogen garanti mod at blive skadet eller slået ihjel, at man har livvagter. Mm. Så det PET sagde til mig første gang, jeg mødte dem, det var, at den, der først og fremmest er ansvarlig for din sikkerhed, det er dig selv. Ik? Og det, man kan selvfølgelig kritisere PET og politiet for mange ting, men lige præcis det råd, det ledte jeg også efter, inden jeg overhovedet fik kontakt med PET. Det er meget godt, og det er jo heller ikke nogen garanti, men altså, vi vidste godt, at politiet var i nærheden, men det ændrede da ikke på, at vi havde da ikke, altså, lagde mærke til, hvor tæt vi står på bilen. Ja, I står lige ved siden af. Det er jo ikke for sjovt. Det er jo ikke for sjovt. Det er jo, det ville være idiotisk at gøre andet. Så vi stod meget tæt på bilen, og jeg tog den i virkeligheden lidt for langt, men jeg godt kunne se, hvad der var begyndt et løb, der rejste jeg mig fattet op og satte mig ind, ikke? Og de andre gjorde det også, ikke? Hvad skal der ske? Lad os antage, at du får de 5% af stemmerne, eller først, regner du med at få de 5% af stemmerne? 4 skal man have, men det er også noget med, at hvis man får 12% i en kreds, så kommer man også ind. Så det er okay. Lidt, men altså, hvis du leger med tanken, at jeg kommer ind. Hvis vi leger med tanken, om du kommer ind, hvad kunne du, altså, hvad tror du realistisk set, du kan ændre, og hvad vil det være? Altså, det er godt nok interessant, ikke? Fordi så hvad bliver konstellationen så? Mm. Det er jo meget svært at vide, hvad konstellationen bliver så. Altså man kan sige sådan her, bliver det et blot flertal? Mm. Hvis vi leger, jeg kommer ind og bliver et blot flertal, så kan der godt nok laves meget. Fordi Sverigedemokraterne, de kalder sig ikke blå, men de vil... Det der er sket, er, at Sverigedemokraterne rykker mere mod midten, men til gengæld så er de ikke længere illeset af Kristendemokraterne og Moderaterne. Kristendemokraterne og Moderaterne, det er de to store blå partier. Mm. Hvis nu leger, jeg kommer ind med de tre, og blå blok har flertal, wow, så kan der godt nok ske meget. Tror altså, du, at der er villighed til det hos de andre? Også både til at samarbejde med en som dig, som de har vist sig uvillige til, ja, med Sverigedemokraterne. Ja, ved du hvad, det er fuldstændig, altså, wow, det er godt nok. Altså, her, jeg tror helt klart, at Sverigedemokraterne gerne vil, og det kan godt være, at de afviser det hele vejen op til valgdagen. Hvis det skulle ske, at jeg kom ind, så selvfølgelig vil de det. Ikke? Og jeg har bare den indstilling, at jeg kan samarbejde med hvem som helst. Altså, hvis det er sådan, at kommunisterne gerne vil vedtage noget, hvor vi bliver enige om nogle ting, så gør bare det. Altså, alt andet er idiotisk. Det gælder om, at vælgerne skal det bedst muligt i forhold til, hvad de har stemt på. Ikke? Men Moderaterne er jo selvfølgelig... Altså, Kristendemokraterne og Sverigedemokraterne er jo dem, der ligger tættest på mig, hvis vi kigger på den svenske rigsdag. Mm. Og det er selvfølgelig stadigvæk peanuts i forhold til, hvad jeg vil. Men man kan så også sige, at Sverigedemokraterne... Jeg tror sådan set, de mener noget andet, end hvad de siger nu. De siger nogle ting, som er ret milde, selvfølgelig fordi jeg kunne blive lukket ind i et godt selskab. Ikke? Fordi du må tænke på, at de har været holdt uden for døren i årevis. Ikke? Og det gider de simpelthen ikke længere. Og derfor så begynder de at milde sig lidt for at blive mere spiselige. Fordi ellers så sidder Socialdemokraterne på magten hele tiden, og hvem gider det? Ikke? Så, det interessante nu er jo, at Liberalerne, som er sådan... Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare et lille parti, ikke? Og Miljøpartiet, som er SF faktisk, de ryger ud nu. De falder under de 4%. Det vil sige, der ikke så mange partier tilbage i virkeligheden. Der er kommunisterne, som hedder Venstrepartiet. Ikke? Og så er der Socialdemokraterne. Og så er der Centerpartiet, som nu er gået over til den røde blok, som er, altså de er sådan radikale venstreagtige i virkeligheden. Altså det er sådan helt Annie Lööf-lederen. Det var hende, der blev rømt for at råbe over, da Jimmy Åkesson sagde, at hvorfor er det, der er så mange, der ikke har arbejde og ikke gør det? Det er, fordi de ikke er svenskere. Så råbte hun, hvordan er det, du udtrykker her? Altså, og hun har jo sagt, at hun synes, at man skal sådan set indføre nogle regler om, at under ramadan og i nærheden af muslimske områder, må man slet ikke demonstrere med kritik af islam.
så fantastisk menneske, ikke? Not. Hun er, det er de tre partier, som vil udgøre den blå blok. Kan de få et flertal nu? Spændende spørgsmål. Og så de andre partier, det er jo så Sverigedemokraterne, Kristendemokraterne og Moderaterne, ikke? Og Moderaterne er selvfølgelig ret sådan, vi elsker folk fra andre lande, vi er fantastiske, men vi skal også have noget borgerlig politik, ikke? Men Kristendemokraterne og Sverigedemokraterne mere, altså Ebba Busch, leder, unge leder, kvindelig leder af Kristendemokraterne, hun var ude at sige, hvordan kan det være, at der er 100 sårede betjente og ikke 100 sårede islamister? Altså, det sagde hun alligevel. Det sagde hun alligevel, ikke? Og det blev hun jo så også bare havlet ned for, men altså, der er sket noget. Der er alligevel sket noget. Det er ikke en Sverigedemokrat, der sagde det. Det var lederen af Kristendemokraterne, der sagde det. Tror du, at dine aktiviteter i Sverige, altså hvad tror du, der er vigtigst ved dem? Altså, er det, at du anskuelighedsunderviser folk i, hvad det egentlig er for et samfund, de bor i, og hvilke mennesker, der også bor der, og hvor villige de er til vold? Eller tænker du, at det er vigtigere at komme i rigsdagen? Altså, er det sådan 50-50 i forhold til de ting? For du rykker vel noget, selvom du ikke kommer i rigsdagen? Det er dog vigtigere at komme i rigsdagen. Det er dog vigtigere at komme i rigsdagen, men man kan ikke tage det ene og ikke det andet. Altså, de ting hænger jo sammen. Så at anskueliggøre det er jo helt afgørende for chancen for at komme i rigsdagen, ikke? Og så i øvrigt vil jeg sige, at de 4%, det gælder at komme i rigsdagen, men i forhold til at kunne få partistøtte, der er det 1%, der gælder. Så der er også en der. Ikke? Jeg vil rigtig gerne i rigsdagen, og det kan selvfølgelig se meget, meget svært ud på nuværende tidspunkt, hvor vi er i begyndelsen af maj, og valget er i september, ikke? Så der kan nå at ske mange ting. Jeg ved ikke, hvor meget... Altså, bare det at kunne vække nogle flere svenskere vil jo i sig selv være en enorm gave til mit blod og til den svenske ungdom, fordi jeg bliver så ked af det, når jeg ser, at svensk ungdom blive sådan totalt fornedret og ydmyget. Altså, hvem kan lide, at ens blod bliver voldtaget og fornedret og tortureret på kirkegård og sådan noget. Altså, der sker virkelig forfærdelige ting i Sverige, som jeg ikke tror, folk er klar over. Men det sker også i Danmark. Altså, jeg har jo haft nogle sjælesorgssamtaler som leder af Sankt Jakob Marvdræberens Kirke med unge danskere, som har fortalt om, at de også har oplevet, at indvandrerbander har truet dem til at tage tøjet af og stjålet alle deres ting og hånet dem og filmet dem og sådan noget. Så det sker også i Danmark, men det er værre i Sverige. Altså. Tror du, der findes et stort tavst flertal af svenskere, der er ved at få rigtig meget nok, eller... Det tror jeg. Det okay. Tror jeg faktisk, der er. Jeg tror, og jeg kan jo også mærke, at flere og flere skriver til mig nu, med sådan nogle personlige beretninger, og skriver bare, altså 100%, du er god, ikke? Du er kongen, som jeg siger i Sverige, ikke? Så jeg tror bestemt, der er et tavs flertal. Det kræver bare lige, de lærer mig at kende. Fordi indtil videre har svensk medier jo bare tegnet, altså du ved, et fuldstændig absurd løgnagtigt billede, ikke? Så det kræver, at det bliver muligt for mig, at de lærer mig at kende, som hvad jeg rent faktisk er, som jo er et meget roligt og rart menneske, som jo bliver så ked af det, når jeg ser, hvad der sker, når jeg ser voldelige mennesker være onde ved fredelige mennesker. Ikke? Og det er selvfølgelig en undervisningsproces, hvor at jeg ikke kommer til at få hjælp af svenske medier, men der er jo sket noget. Altså, der er jo Kvartal, som er en mainstream medie, har jo lavet den syge med mig, jeg får lov til at tale. Og Samnytt, som er alternativ medier, har også lavet interviews. Og så der er flere svenskere, som hvis de gerne vil, så kan de godt tilegne sig sandheden. Ikke? Og så bliver det jo også helt karkeret. Altså, hold da op, de svenske regeringsminister har jo simpelthen svinet mig. Altså, justitsministeren i Sverige, Morgan Johansson, han har været ude at sige, her er tale om en mand, der hader Sverige og gerne vil gøre os ondt. Og jeg ved slet ikke, hvorfor han vil det, for vi har aldrig gjort ham noget. Du mener godt, folk, de efterhånden kan gennemskue den slags ting. Ja, altså, nogen må kunne gennemskue det der, fordi det bliver så karkeret til sidst. Ikke? Men altså, der er selvfølgelig PK-Sverige, som bare mener, at som rent faktisk tror på i deres inderste sjæl, at alle mennesker er lige gode, og alle mennesker vil være svenskere. Næsten ingen mennesker i Sverige vil være svenskere. Vi tager den lige på svensk. Næsten ingen i verden vil være som svenskere. Lad os tage nogle superchats lynhurtigt her. Ole Bumberg Hansen sender 100 kroner, skriver altid en fornøjelse at følge jeres podcast. Dele Ali skriver, hvad det er, der står på din jakke. Der står Satobruk. Tobruk. Tobruk, det er en by i Libyen. God gamle. Så der Michael, der slager sådan noget ind i sin tid. Michael sender 100 kroner, skriver... Hej Rasmus, hvad synes du om hysteri med vanvidsbilisme versus alle de knivstikkerier, som medierne og politikerne bare accepterer lige nu? Altså...
Jeg synes, knivstikkeri er nu kommer man an på, hvad vanvidsbilisme er. Hvis man ikke dræber og skader mennesker, så er knivstikkeri selvfølgelig meget værre. Stig sender 55 norske kroner, skriver, religion og kultur er downstream af race. Tobias Ågaard, nu, vi behøver ikke at svare på det hele, nu læser vi det bare op. Tobias Ågaard sender 50 kroner, skriver, hvad er dit yndlings-Pokémon-kort, Rasmus? Den får vi samtidig nogle spørgsmål om. Jamen, jeg har ikke sådan noget. Jeg ved ikke noget om Pokémon. S. Listo skriver, hvad er jeres holdning til, at vi sender penge til en krig, som ikke er vores? Min holdning er, at vi burde bruge penge på mere militær i Arktis Rus næste gang. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder. Er det noget, vi har? Vi kan gerne bare sige en kommentar. Jeg synes jo, at vi skal bruge 4-5% af BNP på forsvaret. Mm. Og jeg synes, at man kan jo godt sende penge til en krig, som ikke er vores, hvis det hjælper vores territorialforsvar. Og det er jo muligt, at det gør det, fordi man kan sige, at hvis for eksempel Rusland indtager Ukraine, så kan vores territorialforsvar blive svækket. Og derfor kan det give god mening for vores egen interesse. Men det er jo det, der skal være afgørende, at det gavner os. Og det gavner også i forhold til, at altså, de ukrainer, der er kommet, kan rejse hjem igen, hvis det er sådan, at Ukraine bliver. Så der er rigtig gode argumenter for, at det gavner os, men det er bare vigtigt at forstå det. Derfor, det er ikke for at hjælpe andre, det er for at hjælpe os selv. Niels sender 20 kroner og skriver, jeg elsker dig, Rasmus. Andreas sender 45 kroner, og tak for det. Vi tager et sidste spørgsmål her, inden vi hopper over på patreon.com/ytringspligt. Det er altså vores sted, hvor vi er lidt, hvor der er lidt færre mennesker, så der kan vi tage lidt flere kommentarer fra chatten, og der kunne det måske være spændende at snakke lidt smule om Ukraine-Rusland, hvis du er frisk på det. Okay, jeg snakker om alt, jo, det er så spændende. Og ellers det, som I synes, det kunne være spændende. Så ind på patreon.com/ytringspligt, der kan man se videre, vi fortsætter lidt tid nu derinde, og det koster 40 kroner om måneden at være med, det er ligesom vores støtteklub derinde. Så imens, hvis du har lyst til at være med, så kan du skrive det op, imens så kan vi lige runde af, og så det, jeg er mest nysgerrig på, og det, som jeg har tænkt mest over, siden jeg så det sidst, det er sådan, altså, er du klar til at dø for den her sag? Du er mere og mere ude og lave ting, der er... Du er tættere og tættere på grænsen. Jeg synes hele tiden, grænsen rykker sig tættere og tættere på sig. Altså, jeg har ikke lyst til at dø. Jeg er så glad for at leve. Jeg har så mange... Jeg har gode venner. Jeg laver så mange dejlige ting i livet. Jeg laver politik, jeg er glad for. Og jeg har mange fritidsinteresser og gode venner. Og det glæder mig meget. Så det har jeg ikke nogen plan om overhovedet. Men det gælder selvfølgelig også, og det tror jeg, det gælder for mange mennesker, at man vil hellere dø stående, end at leve på knæ. Men jeg kan jo ikke sige, at jeg lever på knæ, vel? Så det gør jeg ikke. Men jeg har tænkt mig, at leve stående, det er planen. Og man kan sige sådan her, der er jo rigtig mange mennesker, som dør af alle mulige grunde. Og hvis man nu... altså, jeg gør ikke noget, hvor jeg tror, risikoen for, at jeg dør, er særlig stor. Det gør jeg faktisk ikke. Og jeg tror ikke, at risikoen er specielt stor i Sverige i den kommende weekend, når der nu er de sikkerhedsforanstaltninger, der er. Det ville være en ret stor ydmygelse til svensk politi, hvis der skete mig noget i torsdag, fredag, lørdag og søndag. Jeg tænker, at det er, hvis de ikke bekymrer sig om mig, så bekymrer de sig ret meget om deres egen interesse, fordi hvor let bliver det at være politimand i Sverige fremover, hvis der sker mig noget fra torsdag til søndag? Det bliver ikke særlig nemt, vel? Så man kan sige, at der er gode indikationer på, at det vil de nok prøve at undgå, at der sker mig noget. Og så må man jo også bare sige, at det viser sig jo, at folk, der har været dårlige ved mig, dem er det gået meget dårligt. Fordi der var jo en person, der blev sigtet for at skrive død over Paludan med en håndgranat, en rigtig håndgranat på Blågårds Plads i 19. Og så skulle han så ikke fængsles, sagde byretten, og så flygtede han hjem til sit hjemland Irak, og så sagde landsretten, at han skulle fængsles, men der var han allerede dernede. Og så sagde Danmark, kan vi lige få ham tilbage her? Og så sagde Irak, det behøver slet ikke Danmark, vi ordner det. Og så fængslede de ham for trusler og sagde, hvad laver du, skal ikke true folk. Og så tog de alt hans tøj af og bandt ham op til væggen og gav ham elektroshock på hans kønsdel i 6 måneder i fængslet. Og så efter han havde siddet i fængsel et år og tryllet om at komme tilbage til Danmark, så fordi han meget gerne ville fængsel i Danmark, bare ikke have mere elektroshock dernede, så blev han frifundet, og så kom han så tilbage til Danmark, hvor han så skulle svare for sagen her også, fordi Danmark ikke rigtig synes, den irakiske retssag er rigtig galt, vel? Og så blev han skudt og dræbt i Herlev. For nogle måneder siden i december, et bandedrab. Så det var slutningen på ham. Ja, det var et kort liv, og må hans død give ham den fred, han aldrig fandt i livet. Ikke? Og så var der en anden, som sagde grimme ting til mig, da jeg var i Herlev, sjovt nok. Han sagde nogle provokerende ting omkring, at jeg var fed, og han kørte sig selv ihjel på Hillerød Motorvejen i november sidste år. Så det skal man ikke gøre. Sige grimme ting omkring Rasmus Paludans vægt til ham, så kan man gå en grusom skæbne. Vi har kun roster. Ja, nemlig.
Men så man kan sige sådan her, jeg lever, men ham, der kritiserede min vægt og skrev noget med på plads, de lever ikke længere. Hvis man skal høre mere fra dig, hvor skal man gøre det hen? Der er jo Stram Kurs Facebook-side, og der er Stram Kurs Sveriges Facebook-side, og så er der min Instagram, Lawlord of Denmark, meget fin, og der er man meget velkommen, og ja, det er vel egentlig de steder, jeg har lige nu. Og der er også en Twitter, der hedder Nej til Islam, der kan man også tjekke det ud. Og man kan også tjekke ud på patreon.com/ytringspligt, der fortsætter vi lidt nu, lige med et øjeblik, og så hvis du skulle nå at få fat på den der, er det jul t-shirt, så er det inde på ytringspligt.com, der er et link i beskrivelsen direkte til trøjen. Ja, det er rigtig godt. Tak for det, du kom med, Rasmus, og lad os sørge for, at du kommer ind, at der ikke går 2 år til næste gang i hvert fald. Ja. Fedt. Tak fordi du har lyttet med. På gensyn. Jeg siger end stream her, og end. Meget sjovt med de der to, der døde.